God aften, mine damer og herrer, og velkommen her til B5 Pokémon live fra Aalborg. Lad os se, om det spiller. Det ser ud til, at det spiller. Halløjse derude. Er der nogen, der kigger med allerede nu? Hvis du gør, så skriv lige hej i chatten og fortæl mig lige musik kontra min stemme. Altså, spiller det? Er lyden god? Kører det? Ja, nej, måske. Lad mig høre. Fordi vi er lige på sådan en tester her fra start af. Fordi jeg starter lige her 5 minutter før vi egentlig skal starte, bare for at teste, at det spiller, og at jeg ikke... det var højt. Vi prøver lige at gøre sådan. Jeg tror, det var bedre med musik. Musikken var lige høj nok, hvis I spørger mig. Det kører. Og de første var så, Pernille. Velkommen til, velkommen til. Jamen, så kan jeg jo starte med at fortælle, at jeg har jo selvfølgelig taget fisketøjet på i dag, fordi i dag, der skal vi ud og fange de store puls. Så ja, jeg har gjort mig klar og fin i stand. Jeg tænker, vi tager lige stille og roligt her, indtil klokken faktisk bliver 5, så lad os bare sidde og hyggesnakke lidt, og så venter vi lige med at åbne pakker. Men ja, vi har lavet, jeg kan fortælle lidt, vi har lavet et par ting om i dag, eller jeg har lavet et par ting om i dag, fordi det er mig, der bestemmer, det er mit show, det her. ABK, han er jo bare så flink at stille den hjemmeside til rådighed, hvor I kan købe pakker på, og så sender han pakkerne til mig. Så jeg har lavet nogle ting om i dag. Jeg har lavet det om, at jeg har simpelthen ændret YouTube-streamingen. Og det betyder, det er, at det kommer simpelthen til at være sådan, at fra jeg siger noget, til at I ser det, der skulle meget gerne gå, nu siger jeg 3-4 sekunder. Så vi har sat den fuldstændig i bund, så det er meget mere aktivt, det skulle meget mere live det her. Så det håber vi, det spiller. Og udover det, så har jeg taget et par ting med, som jeg vil tilbyde jer derude for en god pris. Og så kan I slå til, hvis I vil. Hvis ikke I synes, det er en god pris, så lad I bare være med at købe det. Men hvis der er nogen, der kunne tænke sig at købe nogle ting af mig, så... har jeg taget et par ting med selv. Hej ven, velkommen tilbage. Du skulle savne nogle. Tusind tak. Det var pænt. Jamen, jeg har gjort mit bedste for at komme tilbage i god behold. Og jeg har også taget en ting med, vi lige skal starte med at snakke om. Som var en mega speciel oplevelse for mig. Som nogle af jer nok ved, så har jeg været et smut i Japan og spillet VM i Pokémon. Hvor jeg blev nummer 193 på dag 1, hvilket jeg selv er mega stolt af. Men noget, jeg er endnu mere stolt af, det er det, der ligger hernede på bordet. Og det er lidt sløret lige nu. Jeg tror, det er, fordi jeg ikke har taget den op. Jeg vil gerne vise jer lige om 2 sekunder, så skal jeg nok lige fortælle om det. Det var fedt at følge med turen til Japan. Tusind tak til alle jer, der fulgte med, og alle jer, der generelt følger med, når jeg poster. Det er ikke så lang tid siden, det er ved at være, nu siger jeg et halvt års tid siden, der var jeg sammen med en af mine veninder, som også spiller Pokémon, der hedder Lizzie. Hvor jeg sidder og tager billeder af, jeg kan ikke huske et eller andet med, vi spillede Pokémon eller sådan noget. Det tager jeg et billede af, og så lægger jeg det ud på min story, og så kigger hun bare på mig og siger, hvorfor tager du billeder af det? Og så er jeg sådan lidt, jamen det er fordi, der er nogen, der følger med. Og så grinte hun sådan, og var sådan, der er sgu ikke nogen, der gider at følge med på, at du spiller Pokémon. Og der var jeg sådan, det er der faktisk. Der er faktisk nogen, der synes, det er ret fedt at følge med. Så tusind tak, fordi I gider at følge med. Så det gør også, at jeg gider at post, og jeg håber også, at jeg kan lige give det en skalle her med forskellige ting og sager, når jeg lige kommer ordentligt i gang med YouTube igen og så videre. Hey, hvad så Brian, velkommen til. Mathias, første gang ser, jamen velkommen til, Mathias, første gang ser. Jeg håber, du kommer til at nyde i aften. Er det dig, der har du købt pakker? Der er en Mathias, der har købt pakker i hvert fald. Hvis det er dig, så håber jeg, at vi rammer noget godt til dig, så vi kan lokke dig tilbage igen. Men nu må vi se, jeg kan ikke love noget desværre. Pokeburge, hvordan siger man det egentlig? Det kom jeg til at tænke på. Da jeg lavede din pakke, Poke... Hvad siger man? Purge? Perk? Jeg er ikke sikker. Det er altid svært, det der med navne, ikke? Jeg har det selv også. Jeg hedder Bøger til mellemnavn. Og det er også sådan, der er mange, der sådan er Burger, eller Bøtger, eller Burger. Altså, folk kan slet ikke... Det er lidt svært, jo. Det er med en K-lyd. Så Perk? Så hvis jeg er helt galt på den, ikke? Det er bare mit efternavn. Ja, det ved jeg godt, men det var bare...
igen, jeg vil gerne prøve at udtale det sådan nogenlunde rigtigt, så folk ikke sidder og tænker, nej, et fjols. Morten og Felix er også med. Vi håber på noget godt i vores pakke. Dejligt at høre, dejligt at høre. Jamen, jeg håber også noget godt i jeres pakke. Jeg prøver, ved du, det bedste, der kunne ske, ikke? For mig, det er, hvis vi bare alle sammen, altså hvis nu jeg åbner bare Charizard efter Charizard, og jeg bare åbner, hvad er der ellers der i aften? Der er Iono i alternativ, der er Dendrine og alternativ. Altså, hvis vi bare kunne åbne alle dem på en gang, så er jeg mere end lykkelig. Hej syndromet, velkommen til, bro. Velkommen til. Se, der kommer den burger med det samme, ikke? Det er så dejligt. Nå, det er godt. Jeg har taget Labpress fiskehatten på, så vi er egentlig så småt ved at være klar til at starte her. Klokken har også slået 5. Jeg vil starte med at fortælle jer om, jeg har været tur i Japan. Chok. Og det er også derfor, at det har været lidt lang tid med noget YouTube og stream og alt det her. Vi skal lige give den skæld igen nu. Noget af det, jeg gerne vil fortælle jer om, det var, at jeg havde den store udsøgte fornøjelse til VM i Pokémon og møde ingen ringere end Mr. Ishihara. Og til jer, der ikke lige er med på, hvem er nu lige han er, jeg er sikker på, at hvis I googler ham, så har I set ham før. Ishihara, det er Pokémon-præsidenten. Det er altså ham, der bestemmer inde i Pokémon-kompaniet. Og også det er lidt af ham, der lidt bestemmer, hvad retningen det hele det går i. Direktøren, lige præcis, Pernille. Og jeg var så heldig at få lov at møde ham. Så det, der faktisk ligger her foran, som jeg lige vil starte med at vise. Lidt for at blære mig også, men også fordi jeg lige vil fortælle lidt om min tur. Det er simpelthen hans autograf, som jeg var så heldig at komme op på sådan en scene og få. Og den måde, man skulle få den på, det var, at man dagen før, man kunne få autografen, der skulle man op, og så skulle man slå med en terning, og hvis man slog en 6'er, så fik man lov til at få en tid, hvor man kunne komme op og få den her autograf. Og jeg fik også chancen for at vinde en autograf af, hvad hedder han nu, Mesuda, som er ham, der har været game director på rigtig mange af Pokémon-spillene. Hans, den vandt jeg desværre ikke, men jeg fik altså Ishihara's, og den er jeg monster glad for. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre med den anden. Jeg håber på, at den selvfølgelig skal... Den skal i hvert fald indrammes i en eller anden format. Men vi må lige se, hvad jeg kan finde på. Nå, det var egentlig bare lige sådan en lille sidehistorie, jeg gerne lige ville fortælle jer her i dag. Ellers så skal vi egentlig bare i gang. Og jeg har lovet Danny Møller, hvis du sidder med derude, at starte med ham. Fordi han holder noget fødselsdag i dag sammen med drengen. Og stort tillykke til jer begge endnu en gang. Og derfor så har de lidt travlt, så dem starter vi med. Det har deres kasse lige her. Og i dag der har jeg også været, jeg har været forudseende, jeg har gjort klar i kasser til, altså jeg har jeres pakker, og der står navn på, og jeg kan pakke det ned lige bagefter, så det bliver skide godt det her, mine damer og herrer. I skal glæde jer. Jeg har et glas sodavand, jeg håber I alle sammen har taget et eller andet lidt at drikke til halsen, lidt at hygge med. Hvis man lige har en lille pose chips eller noget, det kunne være rigtig lækkert, gør det så. Ja, men du har syndromet, nu nævner du selv. Playmatten i baggrunden, den er for fed. Jeg er helt enig, det er en af de fedeste playmats, jeg nogensinde har set. De er komplet udsolgte. Jeg var så heldig at få fat i den til VM. Jeg sælger dem til 500 kroner på styk, hvis nogen de er virkelig interesseret. Jeg har prøvet at sælge dem til 600, der var ikke nogen, der hoppede på, så jeg kravler ned til 500 nu. Jeg har kun set dem solgt inde på eBay til over $100 stykket, så det er det bedste, jeg kan gøre. Jeg håber, det er okay. Ej, Mathias, chips nu. Jeg skal ikke spise chips. Det duer ikke sammen med Pokémon-kort. Fik du min bestilling her for kort tid siden? Ja, det gjorde jeg i hvert fald. Du har bestilt... Jeg har den lige til at ligge her, faktisk. Du har bestilt noget Ruler of the Black Flame. Jeg har det til at ligge klar. Så, hvad var det? Ja, den ligger faktisk lige herovre. Så ja. Og det... Jo, jeg tror lige... Jeg skal lige nå at sige to ting, inden vi starter. Nummer et, det er... Nej, jeg skal faktisk nå at sige tre ting. Nummer et, det er, at jeg noterer tider ned, så jeg noterer tid ned, hvornår begynder jeg at åbne jeres pakker. Det betyder, når at streamen er færdig, så lægger jeg tal, altså tider ind på den her livestream, så man kan gå ind, og så kan man gense sine, altså så man ikke selv skal ind og rode med, hvor var det nu lige mine pakker blev trukket og sådan noget. Jeg begynder simpelthen at skrive det ned, så at man bare bagefter kan gå ind på streamen, og så ligger der sådan et klip, hvor der står, så åbnede vi for Mikael, eller så åbnede vi for Bente og så videre, ikke? Det var nummer 1 ting. Nummer 2 ting, hvad var nu det var? Nu har jeg glemt det igen. Jo, det var, jeg ville fortælle, at vi laver det også lige lidt om i den forstand, at jeg skal lige blive lidt hurtigere til at åbne. Det er ikke fordi, vi skal skynde os, men det er fordi, at det tager lige lidt for lang tid med alle de pakker, vi skal åbne, hvis ikke jeg holder et nogenlunde tempo. Så det kører vi med mindre selvfølgelig, når vi rammer noget fedt, så holder vi lige en pause og snakker lidt om det. Alle de lækre sager, ikke? Men det er det, vi gør. Lige præcis, vi kører med timestamps, fuldstændig rigtig, Ronny. Så jeg får noteret ned med timestamps, og så får jeg lagt dem ind bagefter, så man altså kan gå ind og gense det. Jeg var i gang med, om jeg skulle klippe det ud og lave en kort video og sådan noget bagefter, men det bliver for meget arbejde, det her det er meget nemmere, så det kører vi med. Og så kan jeg huske, jeg synes, der var en ting mere, jeg gerne ville nævne for jer, men lad det ligge.
Hvis jeg havde pengene, havde jeg nappet den. Den er alt for fed, mand. Jamen, jeg er helt enig. Jeg er helt enig. Af de produkter, der skal åbnes i dag, hvilket synes du så er fedest? Jeg er nok stadigvæk mest... jeg vil faktisk godt... Det fedeste produkt at åbne, når du sidder derude og køber, det er Obsidian Flame. Og det vil jeg godt fortælle, hvorfor kort. Det er, at Obsidian Flame har en rigtig god pull rate. Jeg har åbnet 6 boosterbokse. I alle 6 boosterbokse, der var der et guldkort, 2 fullarts og en altart. Så pullraten er mega god. Det er et super sprødt sæt at åbne. Jeg synes helt klart, det er pengene værd, fordi der er ret gode chancer for, at du nok skal ramme noget. Det anden fedeste, hvis du spørger mig, så det er jo selvfølgelig nok stadigvæk vores 151-sæt. Hvad hedder det? Altså det japanske. Jeg har næsten lige selv åbnet en boks i Japan, jeg købt. Og fik Venusaur, alt der er et mega fedt kort. Så helt sikkert det er værd. Hej Stasso! Er du klar til at få tæsk i weekenden? Velkommen til, mand. Hvad skriver du her? Derfor jeg ikke bestilte pakker. Derfor jeg ikke bestilte flere pakker. Jeg tror, der er mange, der har landet den besked, men spændende. Hvad? Derfor jeg ikke bestilte flere. Nå, det er dig, der har bestilt, og så vil du ikke bestille flere, før du har set det. Er det sådan? Vi prøver vores bedste. Den erfaring har vi så ikke. God pull rate. Er det rigtigt? Altså, hvis du åbner en hel boks, så har jeg endnu ikke set en boks, hvor der ikke var et guldkort i og et altart i. Og det er så i min optik rigtig godt, pull rate-mæssigt. At vi så kan blive enige om, at du kan sidde og åbne et guldenergi eller et guld artisan stadionkort, så kan man snakke om, hvor godt det er, ikke? Det er en udfordring. Du skal glæde dig, jeg har bygget nyt dæk. Jeg har lige været ned og hente dem i dag, så jeg skal spille noget helt nyt. Jeg er lidt spændt på, hvordan det kommer til at gå i weekenden. Jeg skal jo rundt og samle point til VM igen. Nå, jeg får skrevet ned her. Vi er i gang. Vi er 12 minutter inde. Og det er Danny. Vi skriver ned her. Super. Jamen, lad os bare komme i gang. Danny. Jeg håber, du kigger med derude. Det her, det er din, der har købt en masse Obsidian Flame. Det er lige før, det er en halvdelen af en boosterbox, eller hvis det ikke også er det. Så lad os komme i gang fra en god ende. Lad os lige se, om jeg ikke lige kan... Lige sådan der, jeg tror, det er bedre. Jeg skal jo lige kan sidde nogenlunde her, når jeg skal sidde med alt det her. Ja, ja. Hvad så, Stasso? Hvad skal du spille? Vil du snakke højt om det, eller skal vi bare... Eller vil du bare gerne glemme det? Jo, det gør vi bare det der. Okay, lad os se her. Nu skal jeg lige derned. Sådan der. Så kører vi altså her, og det er altså Danny Møller, vi kører for. Og Obsidian Flame, lækkert set, fede kort. Litwick, vi har en Team Grunt og en Entei, så ikke lige frem den bedste start her. Vi har åbnet 3 til B og 3 og har intet nævneværdigt trukket. Det er fair, vil du være helt fair. Det er jo der, vi er tilbage til den gode gamle snak om, hvad er det, der er bedst at åbne. Er det vores ETB'er? Er det triple blister? Hvad er det egentlig, der er bedst at åbne fra et sæt? Jeg vil sige igen, boosterbox, det er det eneste, jeg har åbnet derfra, og det har været en fornøjelse indtil videre. Så jeg kan klart anbefale, køb en hel boosterbox i stedet for at købe småting. Til gengæld så i ETB'en der har du så været, der har du så fået det der mega fede Charmander-promokort. Så det kan man vist heller ikke, helt klage over, kan man det? Er der mange, der har købt, og kan man stadig nå at købe? Hop ind på, abkgroup.dk, så kan du se, hvad der er tilbage. Men ja, der er mange, der har købt. Jeg har, der er desværre stadigvæk ikke noget her, Danny, det er ked af. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Der er 14, der allerede har købt, altså personer. Jeg sidder med sådan nogle forskellige kasser her foran mig, hvor de har deres, hvad hedder det, pakker, de ligger klar inde i. Og jeg tror, vi er i hvert fald oppe på en 100 pakker allerede nu, der skal åbnes. Så lad os se, om vi ikke er bare en smule heldige her med det første guldkort. Et Artisan og en Gita. Stort tillykke til Danny med første pull, en Artisan. Og så skal vi jo selvfølgelig lige have gang i vores sleeves allerede. Lad os se her. Den rører bare derned. Sådan, så er vi klar. Vi trak 2 Rainbow Chasers fra 3. Jamen det var faktisk det, jeg lidt vil ind på. Det er også min, lidt efter hvad sæt vi taler om. Så har mit held altså også været lidt forskelligt med alt efter hvad det er, vi bruger. Altså forstået på den måde, at jeg giver også ret i Brilliant Stars, der har jeg også haft mest held med Triple Blisters. Og ja, der var også sådan noget som, base sets har jeg også tit haft mere held med Triple Blister
Altså både Sun and Moon og... Jeg ved ikke, jeg synes, det er nogle mærkelige sleeves, du har sendt med, ABK. Det gik. Vi lægger lige sådan en her. Værsgo, et stykke Artisan. Mega spilbart kort. Jeg skulle sige, at jeg skal spille det i weekenden. Det skal jeg ikke. Men jeg har selv åbnet tre styks guld Artisan for at... Eller ikke, det er jo ikke så meget, fordi jeg skulle have den. Men jeg har åbnet tre på seks boosterbokse. Og det gjorde mig ikke noget, fordi... De kan jo altså, spilles med, og jeg er sikker på, at der nok skal være nogen, der har interesse i at spille med dem også, fordi de er jo ikke, super, super dyre. Og igen, jeg tror også, det ligger tilbage til det her med, at når du åbner en boosterbox, så er der altså en 1 ud af 3 chance for, at den ligger der i sammen med enten guld Charizard eller, hvad hedder den anden, guld Fire Energy. Det er i hvert fald det, jeg har lagt mærke til. Bund ærgerligt, ved jeg ikke, men enten Lostbox... Nå, bund ærgerligt, wow, det har jeg ikke læst. Men enten Lostbox, Charizard eller Miraidon. Cool, mate, cool. Jeg vil godt afsløre så, jeg skal spille noget Lostbox, og det er jeg lidt nervøs for, fordi det er ikke, det er ikke min stærkeste side, men jeg har sgu forelsket mig i, i en version, i en ny Lostbox-version, så nu må vi se, hvordan det går. Jeg var i hvert fald overbevist om, jeg skulle ikke spille det, jeg spillede til VM. Fordi det kender alle nu, og det bliver ikke ved med at fungere for mig. Så vi prøver noget nyt, vi ryster posen, og så håber jeg på, at vi kan tage nogle point med hjem fra Lumby. Nå, Danny, det ser ikke, der er ikke just meget spræl i disse pakker, men man kan jo være heldig. Du har det med at være heldig til tider, jeg ved ikke, om det er fordi, om det bare lige er en dårlig dag i dag, eller hvad det er, men dog. Det er så mærkeligt det her. Det oplevede jeg også, mens jeg åbnede Obsidian Flame. Nogle af kortene, de vender på hovedet. Men der var den altså. En Absol EX. Det var sgu da sjovt. Nå, jamen spændende. Så har vi også prøvet det. Lad os håbe, at der ikke kommer... hvad var det, vi åbnede? Var det ikke franske Pokémon Go-kort eller sådan noget, der var inde i vores Shining Fates-pakker eller sådan noget? Det var vildt underligt på en af streamsene. Jeg overvejer også Giratina. Jamen Giratina, det er faktisk der, jeg startede. Det var Giratinaen, fordi jeg føler, det er et rigtig stærkt dæk. Men jeg ved sgu ikke, jeg er ikke så fan. Jeg er lidt bange for, jeg synes, jeg har haft lidt døje med Chinpaus. Jo, franske. Ja, lige præcis. Danny plejer at være meget heldig. Jamen det er jo det, man skal også passe på ikke at... Man skal passe på ikke at kalde det for tidligt jo. Der skal jo også være nogle dårlige pakker, for der kan komme nogle gode, ikke? Så det kan jo være, der bare lige kommer en alder Charizard her om lidt, og så behøver vi ikke snakke mere om det, vel? Lad os nu se. Jeg kan i hvert fald fortælle, at vi har solgt Obsidian Flame på... Jeg tror nok, der er røget 2,5... halvanden, altså 1,5 boosterbox indtil videre af det, så vi kommer i hvert fald til at have en god chance, vil jeg sige, for at se en Charizard eller to i aften. Så det er bare mere, hvad for en af dem det jo så bliver. Og jeg håber faktisk lidt på at se fullarten, fordi den har jeg ikke trukket endnu. Og den gad jeg godt se. Men jeg gad selvfølgelig også godt at se altarten for jeres skyld, sådan at der er en af jer derude, der kan være så heldig at få en gratis ETB, som jeg har forstået det her i aften, at ABK har simpelthen lovet en Obsidian Flame ETB væk til jer, der skulle ramme de her, top pools i de forskellige, altså det her bounty, vi kører med, hvor man altså kan vinde en lille ekstra præmie, hvis man altså kan trække det mest eftertragtede chase-kort i det sæt, vi åbner. Så lad os da endelig håbe. Jeg håber, der er nogen derude, der sidder klar til at hjælpe mig, hvis vi trækker noget godt, og jeg ikke lige kan huske, hvad vi har sat på. Jeg mener 100% af de Obsidian Flame, der må det vel være Eldar Charizard, der er goalet. Der kan vist ikke være så meget andet der, kan der det? Jeg vil sige, jeg har for nylig set lidt for mange guld Charizards til, jeg tror, det er den. Det er et fedt kort. Hey, Belly Bolt og en Palafin. Jeg sidder og roder rundt i det her, gør ikke det? Sådan da. Lad os også få den givet et lille sleep. Hvad snakker du, Pernille? Er det med de franske kort? Det var fordi, der var en stream, hvor vi åbnede franske kort. Jeg ved ikke engang, om der sad nogen med derude, der fik dem. Ej, det er for meget, det ikke det? Jeg ved ikke, hvor mange af dem her, jeg skal bruge. Jeg er ikke så tryg ved... Jeg synes, de er lidt... er det fordi, man skal gøre sådan eller andet? Jeg er meget bedre til toploader. Jeg forstår ikke helt de her... jeg tror, de hedder de semi-rigid eller sådan noget. Jeg forstår ikke lige helt, man synes, det er en bedre idé end toploader. Men fair. Jeg ved, PSA vil have det. Så de må jo vide et eller andet, har jeg hørt engang.
Den der bellybold er for cute, jeg er helt enig. Det er også, altså generelt i det her set, alle de her sådan, hvad hedder de, illustration rares, som de hedder, de er for fede i det her set. Altså, jeg elsker dem. Jeg skal også spille med to i weekenden, så kan vi høre om Stesso, han kan regne ud, hvad det er. Jeg var så heldig at trække to af et kort, jeg skal bruge i mit Lorsbox deck. Så gad vide, hvad det er for en. Gad vide, hvad det er. Der var desværre heller ikke noget der. Desværre, Danny. By the way, jeg er nødt til at have den matchende arkan, altså det Growlithe-kort, du har til mig. Ja, jeg ved sgu ikke, jeg ved ikke, hvor man får det henne. Jeg tror nok, det hedder, jeg tror, de hedder Cardass, hvis du skal ind og google lidt eller noget. Men jeg er ikke sikker på, det var lidt tilfældigt, fordi jeg købte sådan nogle, hvad hedder de? Jeg købte sådan nogle pakker, hvor man fik en masse tilfældige kort i, og der var den så iblandt. Og så tænkte jeg jo selvfølgelig på dig med det samme. Desværre heller ikke noget. Altså, du træk guldkortet. Det er selvfølgelig imponerende. Der skulle jo også gerne være en aldart et eller andet sted i den her boks. Så vi kan jo se, om det er dig, der skal være heldig, Danny. Eller om det der så skal gå til en anden. Det er 10 euro på kartmarkedet, hvad jeg kunne se. Jamen, det lyder meget rigtigt. Så er den sikkert også pæn, så det er nok en god idé. Det er nok en god idé. De er i hvert fald sjove. Og Tigga. Vi har en Palpitoad. Og endnu en gang en Mirrodon, der vender på hovedet. Jeg kan altså ikke lige forklare, hvorfor de har valgt i den her boks, at vores EX'er, de skal vende på hovedet. Men det skal de åbenbart. Han skal have de trænere. Jamen, det skal han da. Ortegaen kan jeg rigtig godt lide udseendsmæssigt. Og Gita. Poppy er altså også ret flot i det her set. Så der er der helt sikkert nogle gode iblandt. Lad os se. Det er det her, jeg ikke forstår. Det er som om... Jeg synes ikke helt, der føles til at være plads til kortet hernede. Jeg synes heller ikke, at jeg sådan skal mase den, ja. Jeg vil foretrække, at vi kører med toploader fremadrettet, hvis jeg må bestemme noget. Ja, der gik det bedre. Sådan der. Det gik. Det kører vi med. To stykker tilbage, Danny. Lad os se, om du har noget held i sprøjten her til sidst, eller om det bare skal være det. Wow. Det så I ikke. Sådan der. Det smutter lige for mig fuldstændig. Sådan der, nu kører vi. Nu kører det. Meltan. Og vi kører igennem. Sådan der. Og Frogadier. Er der en god ninja her i? Det synes jeg slet ikke, jeg har set. Bounceweed. Og vi har en Poppy Fullart til Mr. Fullart samler ham selv. Selveste Danny Møller. Jeg skal spise med ungerne, så jeg vender tilbage med min pakke. Så jeg vend gerne med min pakke til, jeg lige er tilbage. Det er i orden. Du skriver bare, når du er tilbage. Og hvis der er nogen, der gerne vil have dem hurtigt, så skriv også. I må meget gerne skrive, hvis I siger, åh, vi skal til at spise. Kan du lige hurtigt tage vores inden? Eller, åh, Mathias, jeg vil også gerne have, at du lige venter, fordi jeg skal også noget. Det er jo lidt min... jeg tror faktisk, det var det sidste, jeg glemte at fortælle jer. Det er lidt min fejl, at det er så tidligt i dag. I den forstand, at det er simpelthen fordi... Jeg går og har lidt jetlag stadigvæk, og det betyder, at lige pludselig, så bliver jeg monstertræt. Og så er det altså ikke fedt at skal sidde og tænke, åh nej, jeg skal stadig åbne 100 pakker mere. Så jeg sagde, at jeg ville altså gerne lige have, at vi startede lidt før i dag, i håbet om, at det ikke sker. Så det tager jeg chancen med, og håber ikke sker. Dragonair, vi har Amarosh, vi har Ortegaen, vi har Electric, Drampa og Thunderous. Sådan der. Jamen, tillykke med pulsen, Danny. Det var ikke helt slemt. Der hænger simpelthen energi for det mig nu. Jeg skal simpelthen lige åbne et vindue, kan jeg mærke, for der er godt nok varmt herinde. Lige to sekunder. Og så kan jeg ikke lige finde ud af, om det er nu min sailor hat, den skal af. Jeg tror lige, jeg føler, der er lige varmt nok. Jeg begynder sådan lige at småsvede lidt, så lad os gøre det. Hvor, det er nok den, der står her. Her var Danny's Pools, sådan der. Så gør vi sådan her. Sådan der. Og en sidste gang her, Danny, hvis du lige ser med, så blev det altså til en Full Art Poppy, en Mirrodon EX, en Belly Bolt, en Absol EX, og så fik du altså guld Artisan Stadion. Så de ryger ned i din kasse. Det bliver lige sådan der, og så siger vi stort tillykke til Danny med sin puls, og så lægger vi lige den væk, og så tager vi hul på den næste. Og jeg tager bare den første og bedste, jeg kan få fat i her, det er en, der hedder Mette Ørts,
som jeg har fat i med det ørts. Og lad os se, hvad Mette skal have åbnet. Det sørger med også en masse Obsidian Flame. Jamen ved du hvad, Mette? Det får vi sat i gang til dig. Jeg gør sådan der, så jeg kan huske, hvad det er. Mette ørts, held og lykke. Lad os få skrevet ned her, og det er 25. Sådan der. Perfekto. Vi kører. Hvad bliver skrevet her? Der gik de kort fra en PSA 10 til, hvis du fik fingre. Hahaha, nej, jeg nåede at gribe dem. Der var ikke noget galt. Det var bare fordi, de smuttede for mig. Så du kan tro, de ikke fejler noget. Jeg tror ikke. Jeg har næsten lyst til at vise dig min PSA 6, Charizard. Så skal du se, hvor meget der skal til, før vi kommer så langt ned. Nå, lad os se. Det er så sjovt, det her. Stort tillykke. Der er simpelthen lige en Klaff EX her til Mette Ørts. Jeg er nu godt tilfreds, men jeg smutter nu også her, ven. I må have en alle gode aften og held og lykke med jeres pakker. Jo, mange tak. Jeg håber, du får en fantastisk god aften. Kig endelig ind igen, hvis I har tid senere, selvfølgelig. To trainerkort er det der for vildt. Åh, lad os se her. Lad os se her. Kan vi få den i? Uden... Igen, jeg er altså ikke fan af de her, det siger jeg højlydt, så han stopper med at sende dem til mig, den kære Andreas. Klaff, sådan der. Første pull. Jamen, det kan være med det her, hun rykker rent bord. Lad os se. Mente nu, det er kort, du prøvede at mase ned i toplug. Nå, var det den? Ja, okay, godt nok. Jamen, jeg er enig, de der, jamen det er det, jeg siger, jeg er sgu ikke fan af de der, semi-rigid ting. Altså, jeg synes, det er sådan lige... Det er lige spændende nok, hvis du spørger mig. Og Togekiss. Eller to. Ja, det er jo det. Det er jo det. Den skal derom. Sådan er lavet. Og se... Frogadier, Drampar, Varum, Dratini og Gida. Gida, det er et lidt spændende kort i TCG-spillet, kan jeg fortælle jer. Så fik vi købt lidt, det lyder da hyggeligt. Er det okay, jeg lige tager jer som de sidste så, fordi vi har så lige en del, vi allerede skal igennem. Hvis du gerne vil have mig til at køre den frem, så sig lige til. Fordi så skal jeg lige over hurtigt og pakke den, så vi får de rigtige ting. Og der er en scissor. Hej, velkommen tilbage til DK. Jo tak, Halmemor. Jo tak, skal du have. Jeg kunne desværre ikke få nogle One Piece kort med hjem. Det må du have til gode. Det var åbenbart ikke alle 7-Elevens i... Hey, Lavitar! Tillykke med det. Det var åbenbart ikke alle 7-Elevens, der havde det. Men jeg så godt, der var flere på Twitter også, der var ude og hente dem rundt omkring. Se her, om vi lige kan den her så lige være bare lige et bitte kun bedre. Jeg fatter ikke det her. Er det mig, der er dum? Altså, er det mig, der er dum? Er der et eller andet trick til, at man så, hvis man lige gør sådan her, så smutter de bare i? Jeg føler, at det er noget lort, altså. Der gik det. Sådan der. Det prøver vi. Nej, de er elendige. Godt, så er vi enige. Det er jeg glad for. Jeg klipper dem op i højre side, for ikke at beskadige kortene. Det går jeg jo glad for, at ville kigge. Ved du hvad, jeg stopper med at putte dem i dem der. De er simpelthen for dårlige. Altså, det er bare min ærlige mening. Jeg vil nødt til at skade nogle af jeres kort. Det vil være en skam. Jeg er ret sikker på, at jeg ikke har lavet nogle skader endnu. Ellers så sender I bare klagen videre til abkgroup.dk. Hej Mathias, hejsa. Halløjsa. Hot take, det er noget lort. Ja, jamen det, altså der er jo, der er nogle ting, der er godt, og så er nogle ting, der er skidt. Og når man er noget, der er skidt, så skal man bare sige. Og de der, det er noget skidt. Det spiller altså bare slet ikke. Og, prøv nu lige at se en flot fyr, vi har det her. Det er simpelthen lige en Dragonite EX. Den er jeg, jeg er i tvivl, er der en full art af den? Fordi jeg har ikke åbnet full arten, og jeg fik kun en enkelt Dragonite EX i mine 6 bokse. Mega fedt kort, synes jeg. Altså flot. Jeg er helt vild med. Jeg sad jo faktisk og ventede vildt meget på det der, at
det her med, at de her terror-typings, de skulle skifte type, fordi... Nu, det er så godt nok lige Dragonite'en, jeg har trukket, som så er drage-type, ikke? Men der er nogle af de andre, altså Charizard er jo Dark-type og så videre. Fordi det er jo ligesom det, der er hele gimmicken i Pokémon-spillene, i Scarlet and Violet. Det er jo lige præcis, at man skifter type, når man bruger sin terror-typing. Så jeg har siddet og ventet på, at de skulle lave en eller anden gimmick med det. Og nu er det så endelig kommet her i tredje set, hvilket jeg synes også er lidt sent. Men altså, lad det ligge. Men det er fedt, det endelig er kommet i hvert fald. Sorry, hvis du har mulighed for, må du godt tage vores her næste gang. Mine gutter skal videre på lejr, bare der for at se, hvad du håber. Det er super, jeg tager jer som de næste, det er ingen problem. Jeg tror, jeg har skimtet din pakke lige her, Simon. Det var godt, du lige skrev det. Jeg skulle lige sige, det er lidt svært nogle gange med at gennemskue folks brugernavne på forskellige ting. Vi har en tre pakker tilbage her til Mette. Og det har da ikke været helt fantastisk, men det kan jo nå at ske noget endnu. Nå, jeg skal spille D&D nu, ville bare lige ind og sige hej og god aften, hihi. Jamen, held og lykke med jeres campaign. Jeg håber, I får en god D&D aften. Og må du slæge nogle monstre. Palafin og et energi. Vi har to pakker endnu. Jeg giver gerne forlommen til åbning. Det var godt, det var godt, Ronny. Det er jeg glad for. Det er jeg glad for. Vi skal bare lige... Altså igen, jeg nyder jo mest, hvis der sidder nogen med derude, som kigger med, når jeg åbner deres kort. Så det kunne være fedt. Det kunne være fedt. Og sidste pakke her til Mette. Lad os lige... Kan vi lige slutte af? Bare lige med en EX'er. Bare lige en lille ting. Eller en stor ting. Det må også godt være en stor ting, men en eller anden ting i hvert fald. Det kunne være rigtig lækkert her. Lad os se, Lapras. Hey! En lille ting bed jeg om, og så får vi selvfølgelig en river. Nej, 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 nej! Nej, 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 prøv lige at se her, Nej, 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 Mette, dit heldige asen. Prøv nu at se løjer. Selveste Full Art Charizard EX, den var der til dig. Og... Så trak du altså også River Room Alt Art EX. Sådan der. Prøv nu lige at se noget guf, hva? Stort tillykke! Last Pack Magic, det lever i bedste velgående. Stort tillykke til Mette. Hvor var det, jeg lagde den derovre? Lad os få pakket dit ned her. Ja, det glemte jeg før. Det er Dennis. De to sæk. Det er fordi, jeg glemte kodekortene. Sådan der. Og så skal vi lige have pakket din her. Hold nu op, vi sad lige og talte om, at du havde sagt, at pullraten var god. Det synes vi ikke, den har været. Altså, lad os tage sådan her. Vi har åbnet lidt over en halv boosterbox nu af det her set, ikke? Og der har vi formået at få alt arten. Vi har fået Charizard i Full Art, og vi har fået Pop i Full Art, og vi har fået Guld Artisan, ikke? Så det, altså, det, jeg synes, det er en ret god pull rate. Det er helt okay, hvis man ikke er enig, men at åbne en Alt Art og et guldkort på under 30 pakker, det synes jeg sgu er meget godt. Men igen, det kommer ind på, hvem man er og hvad man synes, ikke? Jeg vil sige, hvis man sammenligner med Crown Zenith har også ret gode pakker. Hvad er det? Pull rate. Simon. Det er dine pakker, og dine... Det var dine to drenge. Nu, jeg kan huske, var det en August, og... det er lige væk det andet navn. Det irriterer mig lidt. Det finder jeg lige hurtigt ud af. Jeg snyder lige. Det skrev... Jo, Elias og August. Det var sådan, det var. Elias og August. Held og lykke til jer. Jeg har fire pakker til hver, har jeg forstået det som. Og skal vi så lige dele dem op? Og så sige, her er fire til den ene, og her er fire til den anden. Så må I selv slås om, hvem der er først. Er det sådan, vi gør? Det må I finde ud af derude. Jeg starter med de fire første her i hvert fald. Og så må vi se, om der er lidt held i sprøjten. Lad os se. Og... Vi starter med en Murkrow her. Sneasel. Gothita.
Brave Charm, godt kort, det havde jeg med til VM. Vi har Super Rod, Glimora og en Hydreigon til at starte med. Hej Nox, velkommen til. Jeg åbner lidt Evolving Cries, og så Evolving Skies, altså Evolving Skies var faktisk ikke det værste. Jeg tror det værste set sådan i nyere tid, hvis jeg skal nævne det, det er det hedder Chilling Rain. Chilling Rain, som også har fået øgenavnet Chilling Pain. Og grunden til det er, at en ting er, der er mega langt imellem altartsene deri. Men noget andet er, at når du så endelig trækker en altart, så kan den være så mega skæv, at det er fuldstændig irrelevant. Mega fed Gyarados, by the way. Let's go. Hvad med Fusion Strike? Jamen, Fusion Strike var, synes jeg ikke var slem. Jeg åbnede to boosterbokse, da Fusion Strike kom ud. Den første boks, den var der ikke rigtig noget i. Anden boks, der trækker to altarts i samme boks. Så jeg synes, det mindede mig meget om Evolving Skies, og jeg synes selv ikke, Evolving Skies Pool Race var dårlig. Der var cirka en altart per boks i dem, jeg åbnede, og jeg åbnede altså 19 bokse, så det synes jeg er okay. Shings, oj. Og en Neuven EX her, en Neuven EX, du. Wow, en flot playmat, du har der. Jamen, jeg har været ved at lokke lidt salg på den. Halløjsa, Raban. God aften. Hvad så, Raban? Har du fået givet din Pokécon-billet væk, eller hvordan ser det ud? Eller skal vi lige lave lidt reklame for, hvis man vil til Pokécon gratis, så kan man lige gå ind til dig. Bam. Der var et styks mere. Og det er altså den sidste pakke ud af de første fire her, Simon. Så jeg ved ikke, hvem er det, der skal have den, eller om I deles. Jeg ved, med min bror, der kunne jeg ikke dele noget, så der var det meget vigtigt, hvis der var hvis. Lad os se om... Der er lidt held, det er der! Det er der, Last Pack Magic endnu en gang. En Skulledurge EX i full art. Rigtig flot full art. Faktisk den starter, jeg startede med i Scarlet & Violet. Jeg synes, det var mega fedt koncept med den her krokodille. Og jeg så havde den et angreb, et specielt angreb i spillet, der gjorde, at den blev sådan stærkere. Den skadede mere og mere, for hvad man brugte. Det var ret fedt. Så er der nær. Stort tillykke med første omgang. Send som sagt, hvis jeg rammer ind, så laver jeg en giveaway. Ja, den er givet ud. Det var godt at høre. August stod på først. Tillykke, August. Der var god puls der. Så har vi omgang nummer 2. Det bliver nok svært. Jeg ved ikke, om jeg kan leve op til den standard. Og skal finde en fullart igen. Men lad os prøve at se, om vi kan. Jeg ved aldrig. Du skriver her, men som sagt, hvis jeg rammer 500 subscribers inden september, laver jeg en giveaway med 2. Og det kan jeg så ikke læse. Lost Origin Elite Trainer Box, det er det, der står. Jamen sådan, det lyder da mega spændende. Så er der også godt gang i den, hvis du er ved at ramme 500 allerede. Det tog mig alt for lang tid, første gang jeg skulle det. Lad os se. Og en Glimora. Sådan der. God åbning, men den anden side af verden har en elendig forbindelse til lille Danmark. Godnat. Jamen så godt, Noxet, og hyg dig i Australien. Dem der ikke lige er med, så det er altså Katrine, min gode veninde, der også har været med til at hjælpe her. Hun er altså smuttet videre fra, at vi var i Japan, så tog hun lige en tur til Australien. Og med de ord, hold nu fast en åbning, vi har gang i, mine damer og herrer. Intet mindre end en Ting Lu EX i guld. Og så er der altså også lige en Pormod bagved. Ting Lu EX. Nå, men altså, så vil jeg sige, at jeg har gjort mit... Så må drengene altså lige diskutere derude om, hvem der har været mest heldig. Det vil jeg helst ikke blandes ind i. Men en full art kontra en... Hvorfor er det de her... Sådan der, det gik. Jeg synes, jeg vil nødig lave et eller andet med den nu. Sådan der, det gik. Ting, lue, guld. Jamen, stort tillykke til de to unge mænd. Pokémon samler. Jeg håber, I er godt tilfreds med jeres fire pakker. Jeg vil da gerne have givet det, som I har givet for fire pakker, når I trækker så godt her. Så det er sgu godt gået. Lad os se, om vi kan fortsætte hypen. Ja, der må da snart løbe noget held ud. Jeg synes, det er gået fortrinligt godt her til aftenen til videre. Vi tager lige en Bramblin med et voldfedt character rare. Det hedder det ikke. Det hedder illustration rare nu. Og så en Hiriyama. Let's go. Er du gal, du laver puls? Jamen det er jo det, du skal bare, der er kæmpe muligheder for, hvis man bare lige går ind og bestiller, og så får mig til at åbne, så går det glimrende. Det går ikke så godt for mig selv længere, som det har gjort. Der var en gang, der havde jeg en rekord for,
Hver gang der kom et nyt sæt, så åbnede jeg en boosterboks, så trak jeg chase-kortet, så stoppede jeg med at åbne. Åh, ja. Lad os se her. Vi kører næste og sidste pakke. Her til Simon Jakobsen, a.k.a. hans to drenge, som skulle have de her kort. Stort tillykke til jer. Jeg håber, I bliver glade for pulsene. Jeg gjorde mit i hvert fald, og nu skal jeg lige se, om jeg ikke kan få lagt det her i, så der lige er en adskillelse på de her. Ved du, jeg kunne faktisk bruge de der... Vi gør lige sådan der. Og så lægger vi den herover, og så lægger vi der lige sådan en her ned imellem. Sådan der. Så kan det ikke gøres meget bedre. Så er der ikke noget raffle om i hvert fald. Sådan der. Stort tillykke. Vi kører videre. Der er ikke nogen, der har nogen ønsker om at hoppe foran i køen og vil skyde sig afsted. Ellers så tager jeg bare næste boks, jeg kan få fat i. Lidt sjovt, hvis alle, der så med subscribet, så vil jeg ramme 500 med de 18 viewers. Har I været inde og subscribe til Rabatten, så kan I jo lige gøre det, hvis I har lyst. Ja. Nå, det var... nu glemte jeg at skrive tid ned. Det var flot, Mathias. Bum. Hvor lang tid tog det? Jeg tror, vi prøver at gøre sådan her. Og så tager vi næste. Morten Andersen, du står for skud. Kan man stadig nå at købe? Yes, du hopper bare ind på abkgroup.dk og kigger, hvad der er tilbage. Jeg tømmer lige de kasser, jeg har gjort klar foran mig først, og så tager jeg dem, der køber senere bagefter. Jeg håber, det er okay. Vi skal have en Morten Andersen. Det er 42 minutter. Morten. Sådan. Der så er det nu sådan noget. Det skal jeg altså lige huske. Du må gerne åbne vores snart. Ved du, at det er i orden? Jeg åbner jeres efter den her så. Fordi jeg ved lige, hvor jeg står. Den havde jeg nemlig varmet op. Sådan der. Lad os se. Jeg ved ikke, om det er et tilfælde. Men jeg rammer simpelthen lige en omgang Obsidian Flame mere her. Obsidian Flame. Hey! Tusind tak, Simon. Tak for follow. Tusind tak til Simon for at følge. Oh my god, hvad så PokéWiz? Ja, jeg ved det godt. Jeg er ved at blive en større YouTuber end dig. Og det er bare sådan livet, det går nogle gange. Nå, jeg var lige FK, kæresten tabte aftensmaden ud over hele gulvet. Er der blevet pullet noget efter starten? Nej, det var den... hvad snakker jeg om? Det var da Ting Lu guld kom lige bagefter. Og Full Art Skulledurge har vi også lige trukket. Og nu er vi altså i gang med Morten Andersen, som har nogle Obsidian Flame pakker her. Så der er jo altså igen... I mit hoved, gode chancer for Charizard i det her sæt. Nu må vi se, om det holder stik, eller om jeg skal holde igen med at påstå, at det her det er et mega fedt sæt at åbne. Jeg vil stadigvæk sige, at mit take på det er, at det er et af de bedre. Så står der her? Hey, PokéWiz, har du nogle pakker, der skal åbnes? Jeg tror desværre ikke PokéWiz, han har den slags penge til at købe disse fantastiske Pokémon-pakker. Jeg har flere gange prøvet at sige til ham, det der med at samle på gamle Charizard-kort, det er simpelthen for boring. Altså, det er de nye Charizards, der er inde. Der er ikke nogen, der gider at se på en Charizard fra 2003, når man kan se på det her nye monsterfede art, hvor den altså springer ud i glas og alt muligt andet nice. Men nej, det ved jeg ikke, om det kan lokke. Den kan lokke den gamle troldmand ud af hullet. Nu må vi se. Vi kører videre. Phantom. Vi har Wubber. Og det er altså Mortens puls, vi kører med her. Hey, en Greeten EX. Nice. Greeten EX. Endnu en Terra. Jeg bliver altid glad, når jeg åbner dem. Jeg samler faktisk på dem her. Altså de her Terra EX'er, dem her, hvor der er lidt mere gang i den. Jeg synes, de er nogle mega fede kort, og jeg skal have lavet mig en lidt større mappe, hvor jeg simpelthen skal have samlet alle sammen i, plus det løs. Jeg er ikke ud over de pakker, som han har under sengen. Hvem mig? Jeg har sgu ikke nogen pakker under sengen. Under min seng, der tror jeg kun, der er støv. Åh, ja. Nå, vi prøver at køre. Har jeg lavet en fejl igen nu? Ja, jeg har så. Det er da utroligt, så meget jeg gerne vil beholde de her koder. Sådan der. Åh, det var hjertet.
Det var endnu mere flot. 2 sekunder. Sådan der. Det er simpelthen mig, der glemmer at putte kodekortene i, når jeg pakker. Hvad nåede vi til? Var det den her? Det tror jeg. Vi kører videre. Vi kører den i hvert fald lige igennem. Let's go. Og Tigga. Hvor Corona? Vi har en Dragon der. Lækkert der. Lækker Pokémon. Vi har en Entei og et Energi. Sådan der. Lad os lige se. Green EX, det er jo selvfølgelig ikke... det er jo ikke alverden. Lad os se, om der ikke lige kunne snige sig et lille bitte pool mere ind. Bam. Sådan der. Og vi kører. Vi har en Umbreon, Lapras. Okay, det er også nogle af de gode Pokémon, som vi får trukket ellers. Endnu en NT. Desværre ikke noget EX eller bedre. Er du klar til Pokécon 2023? Jeg er i hvert fald. Jeg skal bare spille turnering. Så det skal nok blive rigtig godt. Det skal nok blive ganske fint. Jeg ved ikke, om jeg kan vinde. Det tror jeg bliver svært. Der kommer nogle vildt dygtige spillere. Det er jo desværre udfordringen ved at være dansker. Det er, når man spiller lokalturneringer. Så, der var den så. En full art Glimora EX. Sådan. Men jeg er udfordringen ved at være dansker. Det er, at vi er så mange dygtige danske Pokémon-spillere. Så der er ikke noget, der er forgivet til de danske lokalturneringer. Der er nogen, der kan finde ud af spillet, uanset hvor du tager hen. Så... Men det kunne være mega fedt, og nu er det første gang, jeg skal spille til Pokécon. Så det kunne være fedt at klare sig godt i hvert fald, vil jeg sige. Nu må vi se. Ellers så er jeg helt sikker på, at der skal nok blive lavet nogle gode handler der. Det plejer der. Nu kører det. En Pidgeotto. Jeg er tilbage. Jamen, hallo. Hallo igen. Velkommen tilbage. Pidgeotto der. Sådan. Og sidste pakke her til. Var det ikke Morten Andersen, jeg fik sagt? Sådan der. Lad os se, om vi kan få den åbnet. Og så gør vi sådan der. Og lidt længere ned, så I kan se, hvad der foregår. Er der blevet trukket noget vildt? Jamen, der er blevet trukket en Charizard Full Art fra Obsidian Flame. Der er blevet trukket... River Room, alt arten, der er blevet trukket Ting Lu Guld, der er blevet trukket Full Art, dem her lige blevet trukket. Og der er blevet trukket Full Art, hvad hedder den? Skeledirge, så ganske udmærket. Lad os se her. Sådan der, Morten, de er lagt i din kasse, stort tillykke med dem. Jeg skulle have haft et bord med herovre, jeg kunne stille dem på. Det går. Vi kører videre. Hvem var det nu? Der var nogen, der gerne ville have, at jeg tog deres nu. Du må gerne åbne vores. Det var Pernille. Det er rigtigt. Pernille. Valentina. 2 skønne mennesker. Det er jeres tur. Vi siger 48. Sådan der. Og I har noget Ruler of Black Flame. Der er sådan nogle stykker her. Og vi gør lige sådan en anden der. Ruler of Black Flame. Det er et spændende sæt. Det er jo selvfølgelig lidt ligesom Obsidian Flame, vi allerede har åbnet. Men pullraten lidt anderledes. Jeg fik åbnet lidt af det i Japan. Primært fordi i Pokémon-centerne, der kunne man nogle gange lige få lov til at købe 5 pakker. Men jeg vil sige, det var ikke noget, jeg havde mega held med. Men det kan, der er jo nogen, der skal være heldig. Så det kan jo være, at jeg har bare misset, og så er det dig, der skal være heldig. Hvem ved? Hvad skriver du? Cleffa Artwork for Obsidian Film er altså bare konge. Jeg er helt enig. Cleffa er også en af mine favoritter. Jeg synes også, Scissor gør det rigtig godt. Og hvad har jeg mere tænkt på? Jeg synes, der var en mere. Jo, Billy Bolt er også en af mine klare favoritter. Lad os se her. Pernille og Valentina. Og desværre ikke noget i første pakke. Det er lidt svært med dem her, for der er kun 5 kort i. Ja, sådan, det har jeg altid haft lidt svært med japanske, fordi det er lidt det der med, det føles sådan lidt, der mangler noget. Men der er noget der! Der er simpelthen en Ice Cube EX i Terraform, som sagt. Den er altså lavet om til en ildtype her. Det er sgu meget cool. Så var det da ikke helt forgæves. Vær så god. Og 2 pakker endnu. Lord, køb en boks 151. Hva? Har du mere 150? Det ved jeg ikke. Gå ind og kig på ABK Group. DK.
Ej, nu kører det. Pidgeotto. Pidgeotto også. Okay, okay. To puls på tre pakker. Er der også noget i den sidste så? Nu må vi se. Nu må vi se. Det var der, Sørme. Glimora EX. Sådan. Jamen ved du hvad? Tre puls på fire pakker. Det kan jeg altså ikke gøre bedre. Det kan jeg ikke gøre bedre. Stort tillykke til jer. Der var lidt mere held i jeres, end der var i det, jeg har haft købt af det sæt. Tak, tak. Jamen, det var der så lidt. Det var der så lidt. Jeg håber, I kommer til at hygge jer resten af aften. Sådan der. Jeg skal lige have ryddet op. Whoopty. Det var Pernille. Og så den næste, det er... Skal vi tage dig, Michael? Vil du gerne til nu? Så har jeg dig lige her. Skal vi ikke gøre det? Du er bare kommet tilbage. Michael, hvad var det, vi blev enige om? Perk? Er det sådan, man siger det? Gerne. Jamen det gør vi. Det gør vi. Det bliver lige 51. Rigtigt. Perk. Perfekt. Perkovic har overvejet det, men kører til Cologne på fredag til sådan noget Jurassic World Exhibition. Så må lige spare, det vil pynte med lidt japanske samling. Du skulle da have købt... Nå, det er sgu da Lord of Fungo. Hallo! Hold kæft, det så jeg slet ikke. Velkommen til. Jeg havde nogle bokse til salg, men der var sgu lige en gut, der hedder Mark Rogers, som nogen nok kender. Han hoppede sgu lige ind og købte alle de bokse, jeg havde taget med hjem fra Japan. Historien var, hvis jeg lige skal fortælle det, for det var faktisk ikke meningen, jeg ville sælge så meget af det. Det var sgu taget med hjem til mig selv, men... Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der rejser meget, I kender nok den her med, at man... lad os lige se, om der er noget i den her pakke. Den her med, når man er ude at rejse, så køber man ting, og så tager man med hjem, og så videre, og så går der nogle dage, og så lige pludselig så trækker de jo fra ens kort, fordi det tager lige lidt tid, når man er i udlandet med at få trukket, fra kortet, og så videre, ikke? Så det gjorde det også ved mig, og lige pludselig så havde jeg sgu minus på kontoen, så skulle der lige gøres noget ved det. Ej, det kører i dag, det kører i dag. Stort tillykke, Michael. Der var lige et lækkert puls til dig. Jeg vil også sige, at japansk, det begynder også at gro mere og mere på mig. Jeg ved ikke, hvad det er, men det er som om deres holos og foils og sådan noget, de er bare federe, ikke? Det samme også, men nu får vi også snart 151 på engelsk, ikke? Hvilket jo selvfølgelig også er mega fedt, men... Altså... Sammenlignet med, at i Japan, der er de så fået, hvor der er den her masterball og det. Der kan man godt sidde lidt og føle sig snydt som en engelsk samler. Men ja. Men ellers så er det meget fedt. Jeg tror også lige, at jeg åbner et par stykker her. Det er lidt nemmere, end at skabe fat i saksen hver gang. Kunne jeg grine, hvis jeg lige klipper toppen af et kort nu? Skal vi lave sådan en, hvor vi lige, så klipper vi lige pakken? Det er altid der mega modstander, jeg synes simpelthen, det er så synd for kortene. Sådan her, Michael. Så er der ved at være klar. Bam, bam. Sådan, så kører det, så kører det. Og... Nej tak. Jamen jeg er heller ikke, det er heller ikke lige min kop te. Det må du virkelig ikke tro. Jeg ved ikke om nogen har set den video. Der er sådan en lang video, der ligger et sted på YouTube med mig, hvor jeg var med sammen med nogen, der hedder Prodigy, som nogle af jer måske kender. Hvor at vi åbnede... Hey, Napster EX! Stort tillykke med den. Hvor vi åbnede en... First Edition Team Rocket Box. Og jeg kan ikke huske, om det kom, at de må være med på videoen. Men så ham, der hedder Prodigy, altså ham af dem, som har kanalen. Han lader som om, at han knækker, altså han bøjer pakken. Altså vi giver det et ordentligt knæk, ikke? Og vi, mig og så en, der hedder Sebastian, vi er fuldstændig sådan ud af den. Sebastian især virkelig helt ud af den. Men det han så gjorde, det var i virkeligheden, så var det en tom pakke, han havde fået fingrene i, som han så bøjer. Og så sidder vi der og tænker, fuck. Altså, fordi vi kunne ikke se, at den var tom, vel, ikke? Ja, der tænkte jeg også, at han er bindegal. Men heldigvis, så var han heller ikke så bindegal. Nå, den har du sikkert set, Syndrome. Det er selvfølgelig rigtigt.
Let's go. Og... Nej, heller ikke her. To pakker endnu. Det er altså det her, jeg mener med Black Flame. Det er ikke noget skidt. Men jeg føler, at der er lidt langt imellem nogle gange. Sådan kan det i hvert fald godt føles. Især når vi er vant til på engelsk nu, at der ligesom er en holo i alle pakker. Hvornår er video ud fra Japan? Jeg regner ikke med, der sådan som så kommer... Altså, jeg har egentlig ikke rigtig filmet noget, for at være ærlig. Sådan der. Desværre, Michael, det blev ikke til meget mere end de to der. Jeg håber dog stadigvæk, de skaber lidt glæde. Men det blev til dem. Ja, det fik desværre ikke filmet ret meget i Japan. Men det kan man jo undre sig over. Især også, når jeg var der i så lang tid. Men... Jeg tror, at det bedste, jeg kan gøre, det er på et eller andet tidspunkt at prøve at filme sådan en... Altså, hvordan det er at være Pokémon-spiller til en større turnering. Lad os lige se, hvem skal vi tage nu? Skal vi tage Ronny? Jeg har Ronny til at ligge her. Det var sgu en fesen omgang. Det kan være, jeg nåede på en punkt i hver. Jeg tror, der er flere Black Flame fra samme boosterbox, hvis du vil. Så det kan du prøve at give et skud. Nu skal vi have fat i noget prize packet. Vi skal have fat i noget 151 og noget Crown Zenith her. Og det er så Ronny Pedersen, vi skal have fat i nu. Men hvis jeg lige hurtigt skal runde det der med video og sådan noget. Når man er til Pokémon VM, eller når man er til store turneringer og sådan noget. Jeg ser, at tiden den flyver afsted, og jeg har altså ikke, altså... Der var mange andre YouTubere der, som I kan gå ind og se, som ikke skulle spille, som bare gik rundt og hyggede sig. Og de fik lavet nogle mega fede videoer. Men når man har travlt med at spille og alt muligt andet, tiden er simpelthen ikke til det, og man flyver rundt. Og jeg er også typen, jeg flyver meget rundt til den slags, ikke? Så det er ikke... Jeg får simpelthen ikke optaget nok, sådan kan jeg også sige det. Men jeg har optaget noget, og det tror jeg, det kommer ud her i næste uge, når jeg lige får redigeret det. Hvis ikke lige man er med, så er det altså... jeg skal da lave korttrik på den her, kommer jeg lige til at tænke på. Det behøver jeg ikke, for der er en Hatterene V. En Hatterene V. Men jeg skal selvfølgelig lave korttrik på den her. Det var Crown Zenith. Og det var altså Ronnys pakker, vi åbner nu, hvis han stadig kigger med derude. Hvis han stadig kigger med. Der var en Hatterene der. Sådan der. Haps til dig. Og lad os se, om vi kan åbne noget andet Crown Zenith. Yes, sir! Jamen, det var godt. Det var godt. Så ja. Men jeg ved godt, jeg snakkede meget om, at jeg skulle nok få bla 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 og sådan noget. Ikke? Men det er det samme, der sker for mig hver gang. Jeg har haft kamera med. Jeg tror til 3 regionals nu også, hvor jeg får simpelthen ikke optaget en skid. Fordi at der er så meget gang i den. Og til Worlds. Altså, så lige pludselig står man i kø til... Jeg bliver ved med at glemme at lave korttrik nu. Så står man i kø til at få en autograf i en time, og så står man i kø til noget andet i en time, og så står man i kø til Pokémon Center i 5 timer, ikke? Altså, I drømmer ikke om, hvor vildt det er. Jeg nød dine stories på Instagram. Jo tak, de er så til gengæld også 10 gange nemmere for mig at lave og lægge ud, fordi der kan jeg ligesom gribe noget i momentet, og så lægge ud, og så sige, hey, prøv at se, hvad der sker her, ej, prøv at se, hvad det kunne. Så jeg tror også, at det er mere mig, det er et mere mig-format, end at skulle sige, nu skal vi ud og filme noget i dag. Fordi det får jeg ikke gjort. McModa! Og en Professor's Research! Sådan, der var lige lidt guf til Ronny her. Ja, det er Roven. Det er noget. Professor Roven og McModa. Og endnu en gang, der vil jeg også gerne sige tusind tak til alle jer, der følger med på mine Instagram-stories og så videre. Det er jo også derfor, jeg laver dem. Det er faktisk sjovt, fordi jeg kan huske til at starte, men der var jeg ikke sådan særlig sådan glad for at skulle lave altså en Instagram-konto og sådan noget. Men det er sgu gået godt, og der er rigtig mange, der er glade for at følge med og også skrive til mig forskellige ting og sager. Så jeg er rigtig glad for, at jeg fik det gjort. Så nu må vi se, hvor lang tid det holder. Forhåbentlig lang tid. Lad os se her. Yanmar, Ponyard. Hey, Hatterene V-Max! Okay. Og en Wailord. Sådan, det er jo sådan en Galarian Gallery en. Så den er bare fed. Sådan der. Stort tillykke med den. Hatterene V-Max. Mega flot kort. Det var din Crown Zenith. Så hopper vi videre til... Lad os hoppe videre til 151 pakkerne. Dem er jeg lidt spændt på. Det kan jo både briste og være. Jeg har jo stadigvæk, nu har jeg åbnet både en del selv. Jeg har åbnet 4 boosterbokser selv nu af 151. Og så har jeg selvfølgelig også åbnet her på stream nogle bokse. Og jeg venter jo stadigvæk i spænding på, at vi rammer en guard pack. Så hvis det bliver i dag, så håber jeg, at det bliver den her. Desværre ikke. Men lad os se, om der er noget andet guff i. Lad os se, om der er noget andet guff i.
Jeg har altid mere svært ved at se, det er den almindelige Pokéball Reverse. Vi har en Raichu og en Kadabra. Det var den pakke. Lad os se. Ej. Sådan du havde det med Instagram, havde jeg det med YouTube. Jeg er kæmpe nu på YouTube. Se, det kan jeg så egentlig godt sætte mig ind i. Ah, det er ikke Masterballen desværre. Ej, desværre ikke noget i de her 151 pakker, det er jeg ked af. Vi hopper videre til din prize pack, og det er så one. Der må jeg lige informere om, at hvis du trækker en VMAX Pikachu i den her lige om lidt, så vil jeg meget gerne høre, hvad du vil have for den, fordi den kender jeg en, der mangler. Lad os se. Det er lige den gale vej. Vi går lige sådan der. Lad os se her. Det er en Tower of Waters. Single Strike Energi. Horndoom. Drizzle. Aurora Energi. Og en almindelig. Det er lidt ærgerligt med de her One Prize 1 Packs nu, fordi de er godt nok ikke slet til at sammenligne med 3'eren. Altså pakke 3 er virkelig meget, meget federe, hvis du spørger mig. Og det er også fra et spillerperspektiv, hvor mange af dem er nogle vildt spilbare kort i øjeblikket, så de kan helt sikkert noget. Men i hvert fald, Ronny, stort tillykke med pulsene fra Crown Zenith, og så glemmer vi bare lige, du åbnede mere, ikke? Fordi der var ikke så meget mere end det. Men stort tillykke med dem i hvert fald. Jeg lover jer også lige alle sammen, det bliver så pakket bedre ned end det her, inden det bliver sendt til jer. Det er bare lige, fordi det er lige lidt hurtigt, så jeg kan fortsætte med at åbne. Jeg havde ikke lovet flere at åbne lige nu, vel? Jeg tager Ansart. Ja, det kunne være fedt. Jeg skal bruge den Arcanine. Hvis jeg tager Guardpack i dag, hopper han i vandet på en story på Instagram. Ja, det kunne være... vi finder på noget sjovt så. Jeg tager bare den næste, jeg kan få fat i her, og der står Mads Åvang på. Mads Åvang. Og der ligger noget 151. Vi fortsætter med noget 151. Så lad os se, om vi ikke bare lige får åbnet alle dem. Jeg skulle faktisk se, jeg blev faktisk... jeg fandt ud af, da jeg var i Japan. Ja, lige præcis. Man kan faktisk godt åbne dem sådan her. Ved du hvad, det tror jeg, vi gør i stedet for. Det fungerer faktisk ganske fint. Historien med det er, at det er fordi, jeg har døjet med, når det er japanske pakker med, og, altså med at få dem åbnet, uden at man bøjer dem. Og det vil jeg jo nødig gøre, når det er jeres kort, jeg sidder og åbner. Det er heller ikke den. Og så har du altså lige en... Wigglytuff EX. Det er sjovt, hvordan det er altid sådan lige, når man skal sige dem på japansk, eller man ser dem på japansk, så bliver man sådan lige, hvordan er det nu lige, ikke? Lord, kan godt være din kamera, man får 1000 kroner i timen. Det lyder som et job, jeg godt kan tage, hvis det er, hvis man kan få så mange penge for at lege kamera, man. Det lyder sådan lige i overkanten, hvis du spørger mig. Men så må han også være god. Og der er noget mere her. Der er der lige en Arbok også. Og det er heller ikke den. Arbok og en Charmeleon også. Men en Arbok simpelthen. Og... haps. Og vi kører videre. Og så prøver vi lige det her. Fordi jeg er ret sikker på, at det gik... det går fint. Det går fint. Sådan der. Ja, det kan vi snilt gøre. Jeg skal slide det her væk. Sådan der. Og så kører vi. Det er heller ikke den. Og Mewtwo. Nice. Nice, nice, nice. Kom nu. Vi vil se noget fedt. Hvad er drømmepullet? Er der nogen? I kan bare alle sammen byde ind. Drømmepullet 151, hvad er det? Er det Erika, bare fordi det er det, japanerne synes er fedt? Eller er der noget andet, I synes er fedt? Jeg tror for mig, der er det den der... Er det ikke Zapdos, tror jeg nok, det er? Bulbasaur. Og Genghis Khan? Det går da ganske fint, det her. Er alle Pokémon 151 solgt ud? Det er de, hvis ikke der er flere inde på siden. Så er der nogen, der har købt efterfuldt, fordi der var ikke udsolgt i hvert fald. Pikachu Master Ball. Jamen, det er også rigtigt. Den er også god. Den var jeg ved at købe nede i Japan.
Jeg synes bare lige, den var dyr nok til, det kun er en masterball, hvis det giver mening. Der er jo det her med, der er jo en masterball i alle pakker. Det handler, eller i alle bokse, ikke i pakker. Alle bokse har en masterball. Så det handler bare lige om at ramme den rigtige. Og alle andre, de er sådan ikke det helt vilde i pris. Hvad var det nu, det var? Jeg har glemt at skrive ned igen nu. Nej, det var ikke dig. Det er den der, ikke? Nej, hvad? Hvor stiller jeg kassen? Den står der. Mads Åvang. Hvad gætter vi på? Hvor lang tid har det taget? Vi prøver sådan der. Og så siger vi, det er din sidste pakke, Mads Åvang. Held og lykke. Held og lykke. Det er heller ikke masterballen. Ah, Moltres. Lækkert kort, lækkert kort. Nå, men der er stadig nogle fine pulse i, og nogle fine kort i. Jeg håber, du bliver rigtig glad for dem, Mads. Og dem får vi selvfølgelig lagt i her til dig. Og som sagt igen, vi får pakket det pænere ned, når det skal sendes. Men det er lige den hurtige løsning nu, mens vi åbner. Og nu husker jeg altså lige at få skrevet ned, så vi tager Johan. Johan ligger lige her. Johan. Og vi er på en time og seks. Johan. Sådan der. Johan, lad os se. Johan har købt lidt af hvert. Og det var faktisk noget, hvis jeg lige skal lave en kommentar på noget. Det lå jeg mærke til, da Johan købt. Det her, det har kun kostet et par hundrede kroner. Og hold kæft, man får egentlig mange forskellige pakker, når man lige blander lidt, ikke? Men Johan, held og lykke til dig. Jeg tror ikke, du ser med, for du skulle vist ud og lave et eller andet spændende. Men ellers så, så kan du i hvert fald se det, når du kommer hjem. Og lad os se her. Sådan der. Bam bam. Lad os give det et kig, hvad Johan her skal have. Noget godt, noget fedt, noget spændende. En Radiant Jar Jar Bug og en Executor. Let's go. Ikke slemt, ikke slemt. Gengar Masterball. Er det, nå, men det er godt nok Masterball. Men det er jo så igen, det er jo der, det er sjovt at høre så, for nu synes jeg, der er mange af jer, der nævner Masterballs, ikke? Men hvad så med, altså, hvad så når det kommer på engelsk? Er det så bare lidt mindre fedt set, fordi nu er det så uden Masterballen? For der kommer jo ikke Masterball-holo i det engelske. Fordi jeg er lidt spændt på det, fordi jeg har det på samme måde med, altså, hvordan skal man sige det? Jeg synes jo, det er et fedt set, og som det også beskrevet, Blastoisen er jeg også kæmpe fan af selv. Men jeg synes simpelthen, det er lidt sjovt, fordi jeg er lidt i tvivl om, hvad bliver egentlig kongepullet på engelsk? Fordi jeg tror sgu ikke, det bliver Erica. Eller jeg, personligt synes jeg ikke, det er et fedt nok kort til, at den skal koste så mange penge og så videre, ikke? Så jeg er lidt spændt på, hvad et masterset sådan egentlig bliver værd af 151. Fordi jeg føler også lidt Pokémon, de lige laver den der med os igen nu, hvor at... Jamen, de sender ikke alle produkterne i første omgang, så det lige er super hyped og bliver udsolgt overalt, og der kommer høje priser, og så tror jeg, der går lidt tid, og så skal der nok komme styr på det igen, og så er der nok af det, ligesom med Shining Fates, ikke? Desværre, Johan, der var ikke noget i din triple beat. Der er lige en triple beat mere her. Lad os håbe på noget mere held. Det er også klart, starterens er over hinanden, helt enig, og det japanske Mew full art kort. Ja, helt enig. Altså, jeg glæder mig også, jeg er rigtig glad for, at de også har gjort Mew, det der alt art. Hey, Mew Skarada! Det der alt art Mew kort, at det er så tilgængeligt, at det bare er at købe en boks, så får du det sammen med den der guld-en, ikke? Det er sgu meget cool, det glæder jeg mig til. Det er nok det eneste produkt, jeg virkelig gerne vil have fat i fra det engelske 151. Men jeg holder mig nok også lidt tilbage, at jeg skal sgu lige... Jeg skal lige tænke på, om det bliver spilbart nok, og hvor mange penge jeg bruger, fordi... Hey, Psyduck! Nice, Johan. Nice. Jamen, hvor spilbart det bliver, fordi det er jo primært det, jeg skal bruge kortene til. Sådan der. Det var din 161. Så kommer der en Charizard-pakke her. Obsidian Flame, som hedder Ruler of the Black Flame, tror jeg på japansk. Lad os køre. Skulle lige deroppe og lægge. Sådan der. Desværre ikke noget i den. Der er lige et par stykker mere. Der kan tage revanche. Men jeg er helt enig. Altså, jeg er sgu egentlig enig nok med jer på den front, ikke? Men det bliver lidt spændende. Er der nogen af jer, der har gået all in og bare har købt for hele børneopsparingen i 151, når det kommer på engelsk? Eller er det sådan noget, hvor folk er ved at være lidt trætte af det nu, fordi de godt kan se, at singlesne ikke bliver så vildt dyre?
på nye sæt mere. Sådan der. Så sidste pakke til jorden. Lad os se. Det lige kan være lidt i den her black. Rule of the Black Flame. Nej, desværre ikke, Jorden. Men du fik altså det her mega seje Psyduck-kort. Det håber jeg også, det kan noget. Og en Musquerada. Og så var der så også en Radiant Jar Jar Bug. Stort tillykke med pulsene. Jeg er gået all in. Vil trække mit Squirtle-kort i stedet for at købe det. Det forstår jeg godt. Jeg tror så ikke, Squirtle bliver ikke sådan, du ved. Jeg tror hverken, den bliver dyr eller svær at få fat i. Eller hvad siger man. Men jeg har det mere sådan, du ved. For mig er det mere sådan noget med, at jeg tror, det bliver lidt ligesom nu siger jeg Crown Zenith. Altså jeg tror det bliver sådan noget med, hvis du åbner en TB, så er der en alderdigagtigt, og så handler det om, hvor langt det er der. Det er mit gæt, jeg ved ikke en ski om det. Jeg har ikke prøvet at åbne det endnu, jeg ved intet. Det er bare et gæt. Så ja. Henrik Dahl, du er den næste. Og du får den her på 1 11. Sådan der. Henrik Dahl. Sådan der. Vi kører videre. Og der er noget Paldea Evolved og noget Obsidian Flame. Så lad os fyre noget Paldea Evolved først. Og se hvad du får der. Har der forhåbentlig en slat, da det jo er video content. Jamen det er jeg enig i, det er jeg enig i. Og det er sgu nok også sådan, jeg kommer til at behandle det set. Men jeg har det svært, fordi jeg synes også bare, jeg har allerede set det nu. Fordi jeg kom til at hoppe lidt for meget ind i 151 sættene. Men vi må se, vi må se, det kan være, der kommer noget, det kan være, jeg får noget interesse for det, når det først er ude. Halløj, velkommen hjem, havde du en god tur til Japan, kæmpe respekt. Halløj, så Tobias, tusind tak for det, mand. Ja, jeg havde en fantastisk tur, jeg vil rigtig gerne fortælle meget om den også, og vi spillede og ting, jeg har købt, men vi skal lige, vi bliver lige nødt til at holde os lidt til, der skal åbnes nogle Pokémon-kort i dag, men men spørg dig endelig ind, hvis der er noget, der, hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål om Japan, eller om min tur, eller VM. Fyr dem. Fyr alle de spørgsmål, I kunne forestille jer. Eller hvis I bare har et spørgsmål om mig. Mathias, hvorfor er du egentlig så weird? Hvorfor snakker du så hurtigt? Hvorfor er dit hår så mørkt? Et eller andet. Altså, I er så velkommen til at spørge om alting. Og så skal jeg nok svare på det, jeg har lyst til. En ny træner træder ind i chatten. Tobias! Tusind follow. Tak for at follow her på YouTube. Konge med lidt musik også. Det kan jeg. Let's go! Hold da op, de er godt nok klippet. Der er noget bund- og topcut. Shit, mand. Lad os håbe, det er anderledes for raresne. Excalibur, Actibax og Tinkerton. Desværre ikke noget i den. Vi hopper videre til Obsidian Flame. Nu åbnede vi altså lige 4 pakker med Paldea Evolved, uden at ramme noget som helst. Så lad os nu se, om der ikke lige er lidt i det her Obsidian Flame. Jeg jo så fint har talt op, at det var nogle gode pull rates. Så lad os se, det fortsætter desværre, uha, hvad var det nu, det var Henrik Dahl. Henrik Dahl, jeg håber, du har noget held her til sidst. Det ser ikke for godt ud lige nu desværre, det er jeg ked af. Lad os se. Spiller du nogle gange i Lumby på Fyn ved Lones Pokémon Klub? Ja, jeg skal derned på søndag. Jeg kommer ned og spiller på søndag. Der er kop dernede. Der skal jeg ned og spille. Og jeg kommer der, når de har lidt større turneringer ellers. Ellers så skal det være, fordi jeg lige er i nabolaget. Det er jeg ikke så tit. Jeg var der til deres julekop også sidste år, som var monsterhyggelig. Lone er et fantastisk menneske. Altså, Lone, det er Danmarks Pokémon mamma. Altså, det er simpelthen mor Pokémon Lone. Jeg siger, hvis der er nogen af jer, der gerne vil starte til Pokémon, det bedste sted at gøre det i Danmark, det er Lumby Liga nede på Fyn. De er fantastiske, og det er også derfor, de har Danmarks største liga. Det er jeg virkelig ked af, Henrik Dahl. Der var desværre ikke engang en EX'er til dig. Der er ked af at skuffe dig. Jeg håber, jeg kan blive tilgivet, og at du har lyst til at give det et skud en anden gang. Desværre. Vi hopper straks videre til Thomas Holm, står der her. Thomas Holm. Og vi går i gang. Sådan der. Sådan der. Thomas Holm har købt nogle 151 pakker. Jeg talte forkert. 1, 2, 3, 4, 5. Nå nej, det er rigtigt. Dem var der kun en af den her gang. Det er sådan der.
Så der er 5 styks til Thomas Holm. Lad os se, hvad de kan blive til. Lad os se, hvad de bliver. Okay, for skal jeg ned til dem, ikke på mandag, men næste mandag, og snakke om at lave reklame for klubben i den kommende video. Lyder det som en god idé? Altså, det er det er en ting, virkelig Fyn kan bryste sig af. Det er at have Danmarks bedste liga. Sådan der. Der var lige en jinx til dig. Et styks jinx til Thomas Holm. Og så var der så også en abra i reverse. Jeg kører fuldstændig rundt der nu. Sådan der. Det var sådan der, jeg ville gøre det. Så ja. Med Gim Gas, de er så søde og dygtige. Både hende og Brian. Og så har de nogle rigtig søde børn. Og så har de Jesper. Let's go. Det er heller ikke masterballen. Jeg er da spændt på, om vi overhovedet rammer den masterball. Der skulle være en per boks. Det er, hvad jeg selv har oplevet og har hørt. Lad os se. Det er heller ikke masterball. Jolteon. Nope. Kom nu. Så dårligt husker jeg heller ikke 151 der. Men det er selvfølgelig igen, der er jo selvfølgelig også bare nogle nittepakker, så når man åbner 5, så er der jo nogle gange, man er heldig, og nogle gange, man ikke er så heldig. Nu må vi se. Heller ikke masterball. Snorlax, Squirtle? Ikke Squirtle, Wartortle. Hey, fik du prøvet de japanske toiletter nu, hvor du skal høre lidt af jer? Ja, som jeg fik brugt japanske toiletter, ja. Trykkede jeg på knappen, der gør, at den sådan spuler der og ting og sagde, nej, det gjorde jeg ikke. Det var simpelthen for fjern for mig. Det var for underligt. Det kunne jeg simpelthen ikke få mig til. Og ville prøve. Selvom jeg godt nok hørte, der var nogen, der sagde, at de ville gøre det den sidste dag, bare for at prøve det og sådan noget. Men jeg synes, det var sgu for specielt til mig. Det er heller ikke Masterballen og Marowak. Desværre heller ikke ligefrem den bedste åbning her til... til Thomas, men held og lykke næste gang. Der var en jinx, det håber jeg kan trøste lidt. Og Abran er altså også rigtig, rigtig fed. Sådan der. Og næste pakke, det er Mathias Hårup. Mathias, og vi er 17 inde. Mega flot navn, by the way, Mathias. Alle ved jo, at Mathias, det er jo lige med vinder. Så jeg tænker, at det her det kommer til at gå op i en større enhed, når du skal have åbnet dine 251 pakker. Ja, når vi er to Mathias er samlet, så kan det jo kun gå godt. Mødtes du med andre danskere dernede? Ja, det kan du tro. Vi var mange. Jeg mødtes selvfølgelig med alle de danske Pokémon-spillere. Vi snakkede sammen. Jeg sad og trænede dagen forinden med... Med nogle af dem også. Det er heller ikke Masterballen. Der er sikkert ingen Blastoise EX. Nice. Ikke det værste pull. For en vis Desso, der sidder i chatten. Ham sad jeg med dernede. Så var jeg sammen med rigtig mange af de andre danskere selvfølgelig. Af folk I kender nok, så var Pokebarber dernede. Jonas fra Pokemons.dk var dernede. Grading.dk er der nok også nogen, der kender ham fra. Dem mødtes jeg også med. Og så var der Lej, tror jeg han hedder. Han ville gerne have mødtes, men ja, vi kunne ikke lige få det til at passe sammen og noget. Så jeg tror ikke... Jeg mindes ikke, jeg mødtes med ham. De skrev bare, at vi havde sådan en gruppe om at ville mødes. Men mange af danskerne, vi mødtes inde på venueen. Desværre ikke andet, men en Blastoise EX på 2 pakker. Altså det synes jeg selv er ganske, ganske fint. Let's go, pengepræmier er fordoblet til regional. Nej, det er rigtigt! Fuck, hvor fedt, mand. Det er sgu godt at høre. Det var også på tide, de fik fikset det, mand. Til dem, der ikke lige er med på det, så er det fordi, at der har været stigninger i priserne på at deltage til Pokémon-turneringer i år. Og det har folk klaget over. Hov, det er der ingen grund til at gøre det der nu. Det har folk klaget over, fordi at... fordi vi betaler mere, men vi kan ikke vinde mere. Så det er rart at høre, at der er sket lidt med det. Så godt at høre, Stasso. Hvad så med... Kommer det til at være en Barcelona hele året rundt, eller kommer vi til at... eller kommer vi faktisk til at kan være nok spillere til nogle af de større turneringer i år? Lige nu der bliver der afholdt en turnering nede i Barcelona, eller lige om lidt der bliver afholdt en turnering nede i Barcelona, og dernede der har de gjort plads til 400 deltagere.
De sidste par turneringer, jeg har været til i Europa, der har vi været 800. Så der er lige lidt lang vej. Så jeg håber, de får det fikset. Next up, der har vi Finn. Der var så heldig med en Yonagaba pakke sidste gang og trække en Umbreon og vandt et PSA-kort. Lad os se, om heldet fortsætter her med Obsidian Flame til Finn. Og jeg kan vel også gå ud fra, at Rasmus er med på den måske. Det plejer han at være, men lad os se, om I har noget held i sprøjten i dag. Det var der ikke i første pakke i hvert fald. Men godt at høre, Stesso. Så må vi ud og vinde lidt, så vi kan få nogle penge i kassen til at tage alle de dyre rejser. Og ja, by the way, hvis jeg kender nogen derude, der gerne vil sponsorere et Pokémon-hold, så sig lige til, så vil jeg gerne sætte et. Let's go, normal intake. Desværre. Vi kører videre. Spørg Prod. Ja. Yeah. Det har jeg overvejet. Oh. Det så I ikke. Der er held i sprøjten igen, kunne jeg se. Nu skal jeg lige tænke mig om, hvad er det så, det er. Nej, det er ikke den. Det er nok en Pidgeot. Ja, Pidgeot EX. Stort tillykke til Finn. Og måske også Rasmus. Pidgeot. Mega fedt kort. Sådan der. Lad os køre videre. Her med Obsidian Flame. Lad os se, hvad Finn her kan trække mere. Det er løgn. I er så heldige, I to. Stort tillykke. I tager simpelthen en Pidgeot EX Altart også oveni, som er det her monster fed. Er det Rasmus, du er her? Måske også Rasmus, jeg er her også. Sådan Rasmus. Stort tillykke til jer. I har lige fået to Pidgeot EX. Den ene en Altart, den anden Fullart. Stort tillykke. Det er i hvert fald noget herovre for mig. Sådan der. Stort tillykke til jer. Der er de to allerede, og vi er ikke færdige. Vi er kun halvvejs med jeres pakker. I er simpelthen så skønne og heldige. Altså, hvis der er nogen, der nogensinde skal købe pakker til mig for at åbne, så er det jer to. Det er en ting, der er 100. I åbner Altart til højre og venstre. Nå, lad os se her. Forhåbentlig er det kun så latterligt til Barcelona, var dog heldig at få plads. Skal du afsted, ven? Fordi jeg har sprunget over, bare fordi jeg synes lige, det har været dyrt nok med Japan og sådan noget. Men jeg gad godt afsted, fordi Barcelona skulle en lækker by og dejligt varmt og søde piger. Alt det hele, det spiller bare dernede, men nej, pengene de rækker ikke. De rækker ikke. Der skal lige bruges en måneds tid her til damage control, og så tror jeg godt kører ned. I er så modfyldelig heldige. Pidgey, stort tillykke. Jeg er glad på jeres vegne, misforstå mig ikke, men det er hver gang. Pidgey, stort tillykke. I har det playset her, lige om 2 sekunder. De er sgu et tema i de pulse. Ja, det er der, og det er et fedt tema. Det er nogle af de fedeste pulse i det her set, hvis du spørger mig. Der er selvfølgelig Charizards, og dem forstår jeg godt, folk de gerne vil have, men udover dem, så er det altså de her Pidgey og Pidgeotto og Pidgeot, man gerne vil have fat i, hvis du spørger mig i hvert fald. Og vi åbner lige endnu en på hovedet Pormod EX. Stort tillykke med den. Jeg skal lige have fri først. Jamen, det er jo altid en udfordring. Heldigvis ikke for mig, men true. Jeg ser lidt mere frem til nogle af de andre turneringer, hvor vi kan køre til. Det bliver lige en del billigere det. Nå, vi kører her igen. Cavania. Og sidste pakke her til Finn og Rasmus, by the way. Det skal jeg selvfølgelig altid lige huske at sige også. Og desværre ingenting, men drenge. Endnu en gang, mega fed puls til jer. Stort tillykke. Sådan der. Og næste levende billede. Og sidste af dem, der har købt og betalt fra start af, altså inden jeg gik live. Og det er altså en Mads, jeg tror det står Bredgaard. Mads Bredgaard, det er din tur. Og så skal jeg lige ind og kigge bagefter, hvem og hvad, der har købt her efterfølgende. Men lad os se, Mads Bredgaard, det er ret nemt. Det er 2 Ruler of the Black Flame. Hvis du åbner en Charizard på 2 pakker, så tror jeg, hvis det er dagens held. Men lad os prøve at se, om der måske bare er et eller andet her i hvert fald på 2 pakker. Desværre ikke noget i den første. Og
Lad os se. Der ligger sådan lige sådan nogle små, de der hjørner, jeg rykker, ja. De ramte det giver. Lad os se her. Og en Gita. Det var det, det kunne blive til. Desværre ikke de store puls til dig, men stadigvæk kort. Jeg håber, du har bedre held en anden gang. Sådan der. Jamen, vi kom igennem. Så gider vi ikke mere. Tak for i aften. Ej, jeg skal lige kigge, hvem der har købt mere, og hvem der ellers har købt. Lad os lige hoppe ind på ordre her. Og se. Der er sket lidt, kan jeg se. Michael, du havde bestilt der. Yes, så er det Brian. Og er der en Mathias der, der har bestilt? Og så tror jeg, at Tam har bestilt. Kan det passe? Jeg skal lige se her. Brian, du har købt en masse Rule of the Black Flame. Noget 151. Den fikser vi lige til dig. 2 sekunder. Jeg starter lige med at folde sådan en fin lille kasse til dig. Det var det, jeg sad og gjorde, inden vi gik i gang i dag. Der stod jeg og foldede kasser. Så jeg havde noget at sende i. Sådan der. Og så går vi lige over og finder til dig. Du skal have... Hvad sagde jeg? Du skal have... Hvor mange bliver det? Det er 2x5. Det er 10 pakker. Rule of the Black Flame. Er det ikke dem alle sammen? Det tjekker jeg lige. 1... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det var det i hvert fald. De var der til dig. Det var de sidste af dem. Så har du købt en masse 151 også, kunne jeg se. Det tror jeg også, er det de sidste måske. 1, 2, 3, 4, 5. Havde du ikke købt 5? Jo, de var der. Og så vil du også have triple beat. Hvor meget triple beat vil du have? Du vil have 4, det må være 8. 8 triple beat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8. Sådan der, så er din pakke klar. Og skal vi køre lige videre, fordi så tager jeg lige jer, så jeg får pakket det. Næste, det var Mathias Søndergaard. Du har ikke købt, vel? Der var ikke nogen Søndergaard, vel? Det tror jeg ikke, nej. Bum bum. Så laver jeg lige en pakke med til dig. Yes, sådan, go, go. Giv mig lige 2 sekunder. Jeg får lige sørget for, at der er kun 4 mere, der har købt, så jeg får dem lige gjort klar, så vi kan tage dem i et ryk. Men lad os snakke om et eller andet imens. Lad os snakke om, hvorfor er det egentlig Pokémon? Det er så fedt. Og jeg har svaret, det er fordi, det er bare monster nice. Og det her, det var, hvad sagde jeg, Mathias Søndergaard, ikke? Kæft en god monolog. Ja, ja, men jeg skal... Giv mig noget at snakke om, venner. Kom nu. Ved I hvad, vi kan imens? Ved I hvad, jeg kan lige præsentere jer for et koncept så. Her i den her pakke foran, ja, der ligger der en række japanske kort. Og jeg ved ikke, om jeg også lige skal vise bagsiden, men det gør jeg. Bagsiden, der er der en Zapdos. De er holo. Sådan en pakke kort, og så ligger der en masse kort indeni. Jeg har været heldig selv at få first edition japanske kort i. Nogle af dem, jeg har åbnet. Sådan en, den kan blive din, for den nette sum er 250 kroner, og så kan den blive lagt med i din pakke. Så fortæl mig, hvis der er nogen, der har lyst til at købe sådan en, hvor der er en garanteret holo Mew og en holo Zapdos i. Så og jeg har også en mere, hvor I har en garanteret Vaporeon i holo her. Og så er der også en garanteret Gengar holo. Så hvis man hvis der er nogen, der vil hoppe til og give det chancen, så skal I være meget velkommen til det. Jeg tror også, jeg fik noget First Edition Gyarados indeni. Der er desværre ikke... Jeg tror ikke, der er holo indeni, udover dem, I kan se. Men hvis nogen, de kunne tænke sig... Der er blevet meget hurtigt klemmet en Gengar-pak. Pakken med Gengar. Så den her, den kunne du godt tænke dig til 250 kroner. Ved du hvad? Den er din. Ronny. Kan jeg få dem til at smide den til mit telefonnummer 61 26 044? Jeg kan skrive det i chatten, hvis det er. Og så må du selv bestemme, om jeg bare skal lægge den i din pakke, eller om du vil have den på, eller om du vil have, at jeg åbner den. Der. Nu skal jeg lige være med. Hvad er det nu, jeg har gang i her? Det er Mathias. Den har jeg ikke pakket. Og så skulle jeg se, hvad den næste hed.
Eller skulle lige pakke med til. Vi pakker lige med til først. 4 gange Astro Radiance gange 4. Hold da op. Det var mange Astro Radiance pakker. Nå, det har jeg slet ikke fundet frem, jo. Det gør jeg lige. Bam. 4. Der mangler en pakke, selvfølgelig. Bam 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 bam. Sådan der. Så Mathias' pakket. Og så skulle vi se, hvem var den næste. Så var der Tam. Lad os break den. Cool. Jamen, det kan være, det er det, vi lige gør først, så. Tak for pengene. De er modtaget. Og sendelig til. Jeg har også et nej, det tager vi på et andet tidspunkt. Men ja. Tam, det var dig, vi lige skulle have styr på. Tam, du skulle have 4 triple beat og 4 paldea. Der er vist 5. Sådan der. Det gik, og så mangler jeg lige at skrive på brieren her. En eller anden dag, så får jeg, så jeg kan skifte kamera, så I kan se, at jeg går rundt og pakker. Det var brierens, og bum bum, og så mangler vi hvad? Så mangler vi en... Nej, den har jeg taget. Hvad er det lige, der går galt? Hvad kikser her for mig? Nå, men det er dem så, ikke? Mathias, jo. Og så er der ikke flere, vel? Er der nogen, der har købt nu? Nej, det er Tamlands sidste. Godt, det kører. Tror jeg. Er Mathias Søndergaard her? Har du købt op? Er det... Nej, men hvad? Er det den samme, eller hvad? Jeg er forvirret. Det er fordi, der ligger 2 ordre på dig. Prøv lige at åbne den og åbne den. Der ligger en, der hedder Astro Radiance, og så havde du en, der hedder 5 mere. Der er også for dobbelt penge på International World. Wow, nice! Så kan vi jo tjene kassen nu. Så claimer jeg den anden pakke. Hvad? Nej, gør du, Tom? Nå, det er den her, eller hvad? Med Zapdos og Mew? Du har min nummer står længere op. Bare smid 250 kroner, så er den din. Der er nogle sjove inden, I kan fortælle. Eller, nu skal jeg sige, I må ikke tro, der ligger flere holokort i, fordi det tror jeg ikke, I skal regne med. Men der ligger, jeg fandt nogle sjove Gyarados-kort, som jeg synes var ret cool i den, jeg åbnede. Mathias Søndergaard, kigger du med? Det er fordi, jeg bliver lidt forvirret over det her. Fordi det ligner, du har købt rigtig mange Astro Radiance-pakker. Så mange tror jeg slet ikke, jeg har, så jeg tror, der er en fejl. Er der ikke det? Der er $2,000 for top 64 til en international. 50.000 for at vinde Worlds. Jamen ved du hvad, vi skal bare ud og vinde, fyr. Vi skal bare ud og vinde. Mathias Søndergaard, kigger du med? Men har jeg så mange? Det er der jo ikke, fordi der er der kun... Jeg må køre med det sådan her. Det tror jeg. Vi kører sådan her. Det er sådan, vi gør. Godt. Vi kører. Ronny, nu skal jeg lige være med. Ronny, det var den med Gengar i, ikke? Ronny, vi starter med din så. Lad mig lige fikse nogle sleeves. Så gør vi lige sådan her. Og det er altså sådan nogle, hvad hedder sådan noget?
Det er jo sådan nogle japanske mystery packs, eller hvad siger man? Hvor man så som sagt er garanteret de her holokort. Lad os lige starte med at kigge på Gengar'en. Det var vist den, du var mest interesseret i, ikke? Rigtig pæn front, synes jeg. Jeg døjer lidt med at se, at der skulle være noget galt. Der er måske et meget, meget lille dent op i venstre, eller op i højre hjørne her, men det er meget, meget lille. Og det er sgu egentlig meget... Altså, er det ikke det? Det er sgu da meget pænt kort. Der er lidt hernede i bunden. Men ellers så generelt rigtig flot kort. Altså, kunne sagtens gå som en Niamint, er min vurdering hurtigt. Så tillykke med den. Så er der din den anden holo, vi så. Det var en Vaporeon. Lad os lige få givet den et sleeve også, og så lige snakke lidt om den. Rigtig fed swirl herovre i venstre side. Og det er lidt samme. Der er lidt mere ridser. Der er lidt ridser bag på den her. Vil jeg gerne afsløre. Det kunne man selvfølgelig ikke se. Og der er også et andet hernede. Men Gengar'en, den er virkelig pæn. Så igen, tillykke med dem. Og lad os prøve at se, hvad der er inde i her, Ronny. Der er en Hoothoot. Så, Matt Choke. Det havde ikke gjort mig noget. Og jeg håber lidt, der ligger nogle first editions endnu, for det gjorde der, da jeg sad og åbnede. Det kan være... Nej, det der holo! What? Der var sgu lige en ekstra holo, du! Så tog jeg også fejl med det. Den gemmer vi lige. Starmie. Ja, Starmie, ikke? Okay. Der er sgu lige en... Ej, hvor vildt! Ha! Jeg fortrød, jeg ikke tog mere for dem nu. Nej, hvor vildt! Det er simpelthen... det er jo... Hvad hedder den... hvad det hedder? Det hedder Southern Islands på Japan, altså den japanske Southern Island. Der fik, der var sgu da to lækre pulse. Det havde jeg sgu ikke regnet med. Det er sgu da fedt. Prøv lige at se kort, mand. Den har så også lige et lille dent her over i siden, så det er altså ikke, det er altså ikke helt mindig kort, men altså, I will take it. Det er sgu da cool, det er mega cool. Hvad plads fik du til Worlds B5? Jeg blev nummer 193 til dag 1. Og så er der jo cirka 100, der var allerede i dag 2, så du kan sige, at jeg blev nummer 293 i alt. Tror jeg godt, jeg vil sige. Ellers så må Stasu lige rette mig, hvis han synes, jeg er for hård. Men fuck, nogle fede kort. Stort tillykke med dem, Ronny. Dem får jeg lige lagt i din kasse, så jeg ikke glemmer det. Stort tillykke. Skal lige finde... Der var du, Ronny Pedersen, ikke? Jo. Swell. Har du flere af de packs der? Det har jeg faktisk. Jeg tog bare lige de to fedeste, fordi jeg følte lidt de... jeg havde sådan en idé om, at det, ikke var, at det ikke var noget, folk synes var sådan mega cool. Og jeg vil heller ikke lyve om dem. For dem, jeg har åbnet, der lå lidt first edition kort i, og der lå altså ikke nogen holoer i. Jeg har åbnet to, fordi der var to med Machamp. Så ja, nu koster de 300, nej, vi kører videre med 250, hvis... Ej, det kommer lige an på, hvad for nogen, for jeg tror, der var nogen, jeg gav flere penge for selv. Men hvis jeg har flere til det der, så gør vi det. Jeg finder dem lige om 2 sekunder, vi kører lige Tams version her. Tams pakke. Den kommer her. Lad os se. Tam, du købte den her. Har du betalt mig egentlig? Det så jeg ikke engang tjekket. Ja, selvfølgelig har du det, Tam, min gode ven. Cool. Lad os se, hvad de kan. Lad os lige starte med at finde sleeves til de to kort, vi ved kan noget. Se, den her, den synes jeg er sjov til gengæld, fordi jeg kan ikke helt forstå, det er som om, der er et eller andet, der er sådan ligesom nogle prikker på, eller sådan noget. Men jeg ved ikke, om det er en del af artworket, bare fordi det ser egentlig ud til at være det, men det er sgu meget pænt. Og udover det, så ser kortet egentlig rigtig, rigtig pænt ud. Det har et lille ding nede i venstre hjørne, men ellers så et rigtig pænt kort. Og så har vi selvfølgelig Mew. Den har så en... Er det en printline, eller er det et... Den har vist godt nok lige en ordentlig ris her. Eller, nu siger jeg en ordentlig ris. Altså, der er en overfladerisse her. Midt på kortet. Til gengæld er der en mega flot swirl herover ved halen. Og ellers så egentlig et meget nydeligt kort også, vil jeg sige. Jeg synes, der er lidt... Der er ding her. Og lidt nede i bunden og i venstre side. Det er lidt værre kort. Zapdos er den pæne af de to igen. Jeg tror måske, de har gjort det sådan, at der er en pæn og en ikke så pæn. Lad os prøve at se, om Tam han har samme held. Her er i hvert fald kort, der ikke er så pænt. Vi prøver at kigge. Hvad skete der? Der faldt min sleeves ned. Vi kører. Lad os se, om der er noget lignende her i. Jamen, det er der da. Der er der lige en Venomorph i holo.
Så lykke med den. Der er et meget skadet kort her. Der er to af den samme. Til gengæld var den anden lidt pænere her. Tegnet af Kensuke Mui. Er det ikke ret godt? Typhlosion i holo? Okay. Det er sgu da egentlig nogle ret gode pakker. Der er en Pikachu. Den får os også lidt sleep. Ej. Tam, må jeg købe den her tilbage? Det er en vending series med... Hvad hedder den? Machoke? Nej, ikke Machoke. Machop. Ej, hvor er den fed. Den får os også sleep. Tillykke! Tillykke, Tam. Det var sgu heller ikke dumt. Det er din! Wow, det er sgu da ikke dumt. Lad os lige tage dem her. De er sgu også meget pæne. Den er meget pæn, den her. Hvem er den anden? Okay, jeg skal have alle de pakker der. Jeg finder lige dem, jeg har tilbage. Vi skal se Typhlosion. De er sgu meget cool. Den har et lille ding nede i venstre hjørne, men meget pæn kort ellers. Det er sgu meget lækkert. Og så var der selvfølgelig Pikachu og Machop. Har du åbnet mine pakker og blev forstyrret 16 Astros? Hvem er det nu lige, Nanny Skiller er? Er det Mathias? Tam, jeg lægger dem lige i din kasse, så tager vi den lige derfra. Yes, nej, jeg har ikke åbnet dem endnu. De ligger herovre, jeg er klar. Jeg sidder lige og har gang i noget åbning af sådan nogle japanske mystery pakker, som vi lige skulle give et skud. Jeg tror, Tam, du var her. Yes. Perfekt. Jamen, dem lægger jeg lige tid. Jeg finder lige de andre, jeg har. Bare lige så kan I da lige overveje, om der er nogen, der vil have. Hvor fanden var nu, jeg lagde dem hen? Har jeg dem ikke herop? Hvad er de røg? Nej, de ligger her, gør de ikke. Jeg skulle have flere. Det mener jeg, da jeg havde. Havde jeg kun de to tilbage? Jeg synes, jeg købte mange. Giv mig lige 2 sekunder, men jeg hopper så lige ind, og jeg skal lige se, hvad jeg synes, der var flere. Jeg har flere. De er fundet. Men der er nogle af dem, de er dyrere. Og det er altså ikke kun fordi det, vi har set nu. Det er fordi, jeg har givet mere for dem. Den vil jeg ikke. Okay, skal vi lige prøve at køre dem? Han lyver. Mystery Packs, der ikke skuffer. Jeg kan ikke love, at det er det samme, der er i de resterende, vel? Men jeg vil gerne sætte nogle om tal, og jeg vil også gerne fortælle jer, hvis altså jeg vil også gerne lade være med at lyve, hvis det er. Jeg vil gerne vise jer, hvad jeg har givet, og hvad det er, jeg gerne vil have. Nu skal I prøve at se her. Så jeg har de her 3, eller 4, 5, hvor mange er der 4? Jeg har de her 4. To af dem, det er selvfølgelig med Machamps, så dem har jeg jo købt, fordi jeg gerne selv vil åbne. Og bagpå der er så en Snorlax, og så er der en Porygon 2. Jeg tænker, at den her Snorlax, den skal nok blive meget eftertragtet. Den her givet det samme for, som jeg gjorde for de andre, så den koster også 250 kroner. Og så ved jeg ikke, hvad vi skal gøre med... Så skal jeg jo måske... Skal jeg tage den her? Fordi så får jeg jo med champ-kortet. Jeg kan også se, at den har en lækker swirl. Og så sælger vi den her.
i håbet om, at de begge to er lige pæne. Ja, det gik stærkt, Clem Snorlax. Godt. Lad os starte med det. Så den her, den koster 250 kroner. Den er claimet af Pokeperk, som får den. Og du får også Machampen, der er deri. Den her, den åbner jeg selv, fordi der er min, min Machampi, så beholder jeg den. Så har jeg de her to, og det som I kan se også, de har kostet mere. Dem vil jeg gerne have... Jeg har lyst til at sige 300. Lad os sige 300. Det er også sikkert det mere, jeg har givet for dem. Så lad os sige 300 per styk. Og lad os starte med den ene her. Der er Vaporeon på den ene side, og så er der altså en Gyarados på den anden side. Dark Gyarados, ikke? Og den anden her, det er Moltres, og der er sådan en lækker swirl op i hjørnet. Og så har du Feraligatoren bagpå. Så dem har jeg til ingen OC-IC, og EU-IC er 5-7. Nå, fedt! Lidt ærgerligt med ingen OC. Hvorfor er der ikke det? Hvad gør de så? Nå, men lad os lige køre dem her. Så Snorlaxen, den er claimet. Den koster 250 kroner. Så hvis du gider sende dem til mit nummer. Jeg ved ikke, om du stadig har det derovre på sted. Men hvis du gider, så smid dem væk. Claim Gary. Gyarados. Ronny claimer Gyarados. Og den vil jeg så have 300 for, som sagt. Så 300 kroner for den pakke. Bare send det samme nummer. Må jeg se Moltres igen? Det kan du tro, du må. Det er den her Moltres. Og som sagt, der er en mega flot swirl op i hjørnet, kan jeg se. Jeg kan ikke se bagsiden, så jeg kan ikke fortælle jer noget med bagsiden. Men ellers ret cool, og en fed Feraligatr bagpå. Og du må gerne se Moltres, så meget du har lyst til, ven. Tilbage til Astro Radius Spider, vi ser om han får noget godt, da jeg selv sagde, at du bare køber så. Jeg lover, at vi går tilbage til lige om 2 sekunder, det er bare fordi, nu bliver jeg lige grebet af det her selv også, fordi det skulle sgu da mega fedt, der er fede kort ind i os. Jeg kan måske få fat i flere af dem her, jeg har en kammerat, jeg fik en kammerat i Japan, så det kan være, han kan skaffe mig nogle af dem. Vi sad også selv og snakkede om, at det kunne være ret cool at lave dem på engelsk også, men det er lidt det der igen, der er sådan en balancegang imellem, at man skal lave noget, folk jeg synes er fedt, men samtidig også giver mening til pengene, ikke? Poke Perk og Ronny, har I smidt mange penge? Jeg har fået for Ronny, kan jeg se. Nej, det er løgn, det er London. Bro, skal vi til fucking London og spille UIC igen? Åh, gud. Altså, venueen er mega fed, men jeg gider ikke til London. Det er så dyrt. Hvad hedder du? Pokeperk. Jeg skal have dig til at smide 250 kroner til mit telefonnummer. Jeg kan lige smide det igen. Det er 61 26 044. Det er altså mine private kort, I køber. Det er altså ikke ABK, I sidder og køber lige nu. Det er mig. Men jeg smider dem med i jeres pakker. De er overført. Tak for det, ven. Tak for det. Har jeg fået dem nu. Så åbner vi jeres nemlig. Nå, det er bare mig, der ikke kan se. Nå, du er lige der, ja, selvfølgelig. Tak for det. Cool. Jamen, lad os starte med. Nu skal jeg så lige huske, hvem der var hvem. Ronny, du køber Gyarados, ikke? Og det er der, hvor vi har en Vaporeon også. Lad os lige starte med den. Hov, sælger du kort? Ja, jeg sælger sådan nogle mystery packs, jeg har købt i Japan. De er åbenbart meget federe, end jeg vidste, de var. Men jeg synes sgu, det er meget sjovt at dele ud af. Så lad os da endelig give det gas med det. Den Snorlax, den japanske, det kan du tro, den er. Jeg har desværre lige solgt den. Nå, lad os lige starte med igen at sige, der er Vaporeon, og så er der Gyarados. Lad os lige få dem slivet, og så lad os se, om du er heldig igen, at der er noget guf indeni. Ronny. Vi gør lige sådan her. Skal du lige se den japanske Snorlax der? Den er Pokeperk. Jeg har godt nok lige købt den, men det er den her, ja, den er japansk. Havde det været Growlithe Wagner, var der Instaclaim, det forstår jeg godt. Jeg købte simpelthen det, der er kommet retur for PC. Fedt. Er det gået godt så? Nå, lad os lige kigge hurtigt her. Det er Ronnys. Der er en Gyarados her. Den er igen umiddelbart pæn. Lidt med hjørnet måske. Der er et eller andet på det hjørne der. Men ellers igen. Umiddelbart meget. Altså, der er lige et ding i bunden. Og sådan. Altså, men det er ikke sådan et, det er jo ikke skrællet på nogen måde. Men den er godt nok, det er godt nok en af de værre, jeg har set med det hjørne, der er heroppe i. Der er et eller andet med det hjørne der. Så er der Vaporeon. Så har jeg en fornemmelse af, at den er så nok helt clean. Det er den så ikke helt. Den har lidt ude på siderne. Men ellers igen overordnet set meget pænt kort. Jeg sidder lige og kigger, for jeg tror måske, der er en swirl der bagved, men man kan næsten ikke se den på grund af halen. Men i hvert fald de to. Og så prøver vi at køre videre her, så skal vi se, om der er noget... Hov. Om der er noget lækkert
om der er noget lækkert. Og lad os se, om der er noget held i sprøjten igen. Er det ikke det der bandede kort? Jeg er ret sikker på, at det her det er den bandede Moomilk, er det ikke det? Den vil jeg elske her. Jeg har købt de to andre bandede kort, den der med Mystic Tears og den anden. Så mega fedt kort. Mega fedt kort, bro. Nej, og så en Mischievous i holo. Lad os se. Lucky Stadium med Iunokuno, eller hvad den hedder, karakteren. Jeg ved ikke, om den kan noget. Den er ret nice også. Der er en Psyduck. Ej, Wobbuffet i holo. Squirtle fra base. Rapidash. Og en Charmeleon også. Nice. Altså, ikke dumt, hvis du spørger mig. Ikke dumt. Ikke måske helt lige så godt som nogle af de andre, vi har set, men mega fedt med et med bandkort og det hele. Sådan der. De er lige lagt til side til dig. Pernille, du spørger, hvad de koster. De fleste af dem har kostet 250 kroner, og så er der, der er en enkelt til 300 tilbage. Ronny, dem lægger jeg til dig. Sådan der. Stort tillykke, Ronny. Håber du er glad for pulsene. Jeg synes sgu, det er meget fedt. Så var der Snorlaxen, der var købt af PokePerk, og så er der en Machampi. Den her er tilbage, Pernille. Hvis der er nogen, der har interesse, den koster 300 kroner. Der er en Moltres og en Feraligatr, der er garanteret i, og så ligger der så også et eller andet mere indeni, vi ikke ved, hvad er. Så I kan se det her fra siden. Vi kører PokePerks åbning her, og ser, hvad der ligger i den. Og det er bare nogen, jeg har købt i sådan en... Jeg var i en card store i Japan, hvor jeg bare tænkte... lad os prøve at købe lidt kort. Og det var så dem her. Hvis den her... Brian har klemmet... Har han? Har smidt op her sted til dig for måneden? Nå, undskyld! Det har jeg slet ikke set, Brian. Tak for det, Brian. Den røger jeg din pakke. Der er ikke flere ting til salg. Stop med at købe af mig. Jeg har ikke mere. Eller det har jeg, men jeg har ikke mere af de her mystery packs. Fedt, tak for det, Brian. Det har jeg slet ikke set. Det er undskyld. Det er jo mig, der oversætter. Det er jeg ked af. Den rører med i din. Lad os lige se her, det er nok Snorlaxen, der er mest spændende. Den har igen de der... Jeg kan ikke helt finde ud af, om det er bare en del af designet, fordi jeg er ikke så skarp på japansk, men der er sådan nogle små pletter, synes jeg. Men altså ellers igen, altså... Overordnet er det sgu et pænt kort. Er det noget... Er det en ding, eller det... Ja, der er lige et eller andet. Der er en lille ting, et eller andet der. Men igen ellers, lidt nede i hjørnet også. Pænt kort stadigvæk, synes jeg. Machamp. Machamp, har han noget? Ej, han er... Åh, han har lige lidt dernede i hjørnet, og lige deroppe også. Men ellers, pænt kort også. Pænt Machamp-kort. Så er det spændende nu. Ui! Nu spørger jeg dumt, hvad betyder det der? Er det ikke en CD-promo eller sådan noget så? Det er spændende. Jeg kunne godt se, der var et eller andet mærkeligt. Nej, vending machine! De er så fede. Jeg ved ikke, hvorfor jeg elsker de her artworks fra Vending Machine. De kapper et eller andet. Og dem får du altså en hel del af. Der er simpelthen Krabby kort. Oh, Lapras. Ej, hvor er den flot. Nej, du får en Squirtle. Vending Machine igen. Det er en Vending Machine pack, det her. Der er Articuno fra Vending Machine. Nej, hvor er den fed. Ej, jeg er så ked af, at jeg har solgt dem her nu. Nej, hvor er de fede. Vending Machine. Der er mere vending machine. Det er simpelthen en ren vending machine, du har fået fat i her. Så har du et eller andet Squirtle energikort. Det var ikke den der sjove en. Det er nok den her, der er den sjove, eller hvad? Den har i hvert fald. Og så der har du i... I Makuni hedder den. Det er også noget vending machine kort, et eller andet. Jeg ved ikke lige helt, hvad det er. I Makuni. Den er også fra det der... Noget. Spændende kort. Meget anderledes kort, der ligger her i. Så ligger der en Alakazam. Oh my lord. Hvad er det, jeg har gang i? Hvorfor åbnede jeg ikke bare dem her selv? Nå, jamen stort tillykke. Det tør jeg godt sige igen. Hold kæft, der er sgu nogle lækre kort iblandt. Jeg skulle have købt mange flere af dem her. Og Alakazam. Jeg ved ikke, skal vi lige kigge dem?
What the fucking syg pack. Det synes jeg også, den var fandme nice. Der er lige lidt oppe i toppen her, jeg ved ikke om I kan se. Den har lige et hak, Alikazam. Men igen, flot. Altså generelt, kvaliteten er sgu god. Altså jeg tror, det er sådan noget her, hvis man købte det i Danmark, så... Det var 5.000 yen for den pakke, ja. Altså det er det, jeg har givet. Jeg vil godt fortælle jer, jeg har sikkert tjent 50'er per pakke i køber af mig. Det er det, jeg har gået efter i hvert fald. Så jeg lige har fået lidt ud af det. Men, men ja, stort tillykke. Stort tillykke. Og det var til Poke. Jeg jubler herhjemme. Tak for købet, men den er jeg sindssygt glad for. Jamen, tak fordi du gad at købe den. Jeg kan godt bruge pengene, så jeg er også glad. Jeg vil stadigvæk sige, at jeg sidder dog stadigvæk lidt og savler over nogle af dem, fordi jeg synes godt nok, du er heldig med de vendingmaskinskort, du fik fat i her. Især fordi det så også var med champen, så jeg kunne have valgt den og så sagt, at jeg beholder lige den, fordi det er med champ. Ikke? Nu må vi se, hvad der er i min også. Nu tænker jeg lige, vi fortsætter med det her. Hov, der røg jeg lige. Det kom tilbage igen. Super. Michael, hvor lagde jeg din henne? Den var der. Sådan der, den er lagt i. Til dig, Michael. Og jeg åbner Brians. Brian, du får din nu. Det er altid det uplanlagte. Ja, lige præcis, der er de bedste. Det er helt enig, de mest uplanede fester, der er de bedste. Det har du fuldstændig ret i. Det har du fuldstændig ret i. Nå, lad os se her. Lad os se her. Godt. Vi har en Moltres. Og så skal vi ikke lige afsløre for meget nu. Og så har vi Feraligatoren. Så lad os lige få dem... slivet op. Vi kan lige kigge en gang til og siger Feraligatr. Altså det må de der pletter, det må være en del af designet nu, fordi de har været på alle kortene, så det tror jeg altså de er. Feraligatr er meget clean. Der er meget lidt nede i venstre hjørne, men umiddelbart så ser jeg ingen fejl. Virkelig flot kort. Så har vi Moltresen. Så er det så spændende, om den er lige så pæn. Og den har lidt mere bagpå. Den har noget heroppe i toppen. Og ellers ikke rigtig noget i fronten, synes jeg. Måske meget lidt nede i det højre hjørne. Men ellers, flot kort, flot kort. Lad os se, hvad der gemmer sig i din pakke her. Af guf. Lækker swirl, det er jeg enig i. Det er altså Brians, vi er ved at åbne her. Du får lige en Aerodactyl. Aerodactyl i holo. Er der en unknown med? Du har mange unknowns. Der er noget tema i dem her. Det må der være. Når de har lavet dem. Fordi den jeg åbnede, der var nemlig... Ej! Der var en matchup. Dem jeg åbnede, der lå der nogle first edition kort i. Så jeg tror, de har lavet noget tema. Hvad er det her? My deck memo card. Det er jeg ikke lige sikker på, hvad det er, men det er sgu meget fedt. Jeg tror, det er noget, der har ligget ekstra i et eller andet. Men den er der da. Fanfi. Du får en Ditto i holo. Flot Ditto. Gaslis. Og hold. Det ser mærkeligt ud. Den er simpelthen med klippet stykker. Det er jeg ked af. Det vidste jeg ikke lige var en ting, men det var det åbenbart. Og så får du en Ornix. Altså, mega fedt med de her to. Især Redacton, hvis du spørger mig, er jo virkelig et lækkert pull. Men jeg må nok indrømme indtil videre nu, da det godt nok... det er godt nok Michael, der har ramt den bedste af de her mystery boxer. Den var godt nok god, den Michael fik fat i. Redacton havde lidt på bagsiden. Har du flere af de der pakker, som du åbner nu? Nej, desværre, det her det er de sidste. Jeg har åbnet dem. Jeg har kun én, og det er den her. Og den regner jeg så med til mig, fordi der er den her med champ på. Men altså... Jeg kan lige genoverveje det. Hvad hedder det? Her er... hvad hedder den? Ditto. Ditto er også virkelig fedt kort. Og det er Kensuke Mori, der har tegnet den. Og kan den... Den er sgu også... Den er sgu meget clean. Den er meget clean. Det er sgu lækkert. Hvor vildt når med klip med en fed kort. Ja, det er virkelig underligt. Altså, det har jeg så alligevel ikke oplevet. Jeg har alligevel åbnet 10 af dem her nu, tror jeg. Så, weird. Du skal have flere af de der pakker hjem. Jamen, det vil jeg meget gerne, hvis det er noget, der er interesse for. Så skal jeg med glæde se, om jeg kan skaffe flere af dem. De er vildt sjove. Til dem, der ikke lige er med på det. Jeg rendte rundt i Tokyo i alle deres distrikter og så videre. Og var inde. Der var en dag,
der tror jeg, jeg var inde i 20 forskellige cardshops. Jeg havde en japaner med, som jeg blev kammerater med. Han viste mig en masse fede shops, og i en af dem, der var der de her. Og jeg købte dem, fordi jeg synes sgu, de var meget sjove det der med, men jeg anede ikke, hvad der var inde i. Og hvis jeg bare skal være helt ærlig med jer nu, så åbnede jeg en af dem, hvor jeg tænkte, det var sgu lidt whack bagefter. Og så tænkte jeg, at hvis der er nogen, der kunne tænke sig at købe dem, så var det fedt nok. Nu sidder jeg med den modsatte og tænker, fuck, de er egentlig fede. Hvorfor købte jeg ikke flere? Men ja, jeg har den her en tilbage med Machamp, og det er lidt fordi, jeg vil godt have det med Machamp-kort. Men er Machamp der, var der noget, du ville have, så tager du den bare. Mener du det, Brian? Altså den her? Så skal jeg lige finde den. Kan du godt undvære den? Der er jo insane value jo. Ja, det vil jeg mene. Det vil jeg også mene. Jeg synes, de er gode. Ja, det mener jeg. Tak, Brian. Det er jeg virkelig glad for. Den tager jeg så. Den vil jeg meget gerne have, fordi det var en, jeg kan vise jer, hvis jeg har lyst, min Machamp-samling. Jeg købte en kæmpe masse Machamps dernede på japansk. Den her, den havde de ikke, så den vil jeg rigtig gerne have. Så tusind tak for det. Det var pænt af dig. Du kan sælge den uden Machamp. Hvad vil I give for den uden Machamp? Så er der jo kun en Porygon 2 i, som er garanteret. Så kan ved jeg ikke, hvad der ellers er i. Hvad skal den koste så? Er der en, der vil købe den til 150 kroner uden Machamp? Så beholder jeg Machampen. Så er det 100 kroners rabat. Mega sig, det er helt enig. Tusind tak, Brian. Ja tak, Mads, vil du købe den til 150 kroner, så får du kortene på den her Machampen. Cool. Smid mig 150 kroner på MobilePay. Mit nummer, det står i chatten. Jeg kan lige sende det igen, hvis det er. Sådan her. Ved du hvad, det får du så. Nu skal jeg lige også huske, det her, det er jo selvfølgelig Brians. Og Brian, din, den ligger heroppe. Så lægger vi dem med der. Og Mads, du havde Bredegård, du har også en pakke et eller andet sted, tror jeg nok, jeg har åbnet for. Så det, de rører selvfølgelig deri. Ej, jeg skal have flere af dem her. Det er vildt sjovt at åbne. Altså, hold kæft igen. Undskyld, jeg siger det, men den der Michael, han åbnede, den var crazy, hvis I spørger mig. Det var godt nok den bedste. Mads snubler over bogstaverne i sin... Hvilken en var det? Er de her pakker, eller hvad? Det var bare en, hvor alle kortene, der lå i, det var Vintage Series kort. Så det var sådan, der var vildt mange fede, sådan specielle japanske kort i. De var der. Michaels pakke. Ja, Michaels pakke. Super. Den er modtaget fra dig. Super. Den er til dig så. Jeg starter bare lige med at vi åbner, selvfølgelig. Og så piller jeg Machamp ud. Ved I hvad, skal jeg ikke se, om jeg kan skaffe flere af dem her? De er sgu meget fede. Sådan der. Så jeg håber for, at der er noget fedt. Eller nu er jeg så lidt spillet, fordi det var egentlig meningen, der var til mig selv. Men lad os starte med at fjerne Machamp. Og så fjerner vi Porygon. Og så ligger vi dem lige der. Og lad os se. Jeg starter lige med at se min. Er jeg godt tilfreds? Jeg har fået Machamp, der er Swirl. Den er sgu pæn. Der er et ding nede ved højre hjørne. Den er jeg sgu glad for. Tak fordi I kunne gå med på mit kompromis. Sådan der. Og så er der en Porygon 2 her til dig. Det er dit garanterede kort. Igen, det er så altså fedt kort. Den har en mega lækker swirl heroppe i højre hjørne. Pæn front. Den har lige lidt op i det hjørne der. Og så har den lige lidt bagpå. Men igen, kvaliteten er sgu ret god til, at de også bare har ligget sådan ikke i en stak. Nå, lad os se om... Lad os se om den kan lidt... Okay. Dratini. Har vi overhovedet det kort på engelsk? Jeg synes ikke, jeg har set den før. Nå, Dratini, det er vores start. Jeg mærker et Dratini-tema. Jeg håber, du kan lide Dratini'er. De er ikke... Nej. Lad os se her. Starmie. Star you. Noget vandtema måske. Du får en Brox Gym Badge, eller hvad det end den hedder, med Holo. Tillykke med den. Den er fin. Der er to Diglets. Der er en Paris. Flot kort. En Krabby. Ej, den er også fed. Wildplume i Holo. Og så tror jeg også, vi er ved vejs ende nu. Jeg ved ikke, om der lige kan være et eller andet mere fedt i. Desværre ikke. Der var sådan en Lydian, eller hvad den hedder. Lettebye.
Men altså, Brock's badge her, den er heller ikke dum, hvis du spørger mig. Og den er altså også, den er sgu også meget pæn. Altså, de har lidt ude i kanterne, især bagpå i hjørnerne. Det er sådan meget corners skader, jeg synes, jeg kan se, de har. Men ellers så er de sgu, så er de sgu meget pæne. Og så har vi Vileplum. Havde den ikke nogen swirl, flot front? Sgu også meget pæn bagpå. Vil I ikke være sød at fortælle mig, hvis der er nogen af jer, jeg ved ikke, hvordan I har det, og sådan noget med, nu er jeg personligt selv sådan lidt en, jeg er ikke mega fan af grading, men jeg grader lidt nogle gange. Hvis der er nogen af jer, der vælger at grade nogle af dem her, ikke, vil I så ikke smide mig en besked på Instagram om, hvad de har fået, fordi de er i min optik meget pæne, men jeg er heller ikke professional grader, så altså, men jeg synes sgu, de er pæne, det synes jeg. Stort tillykke med dem i hvert fald. Det var mine med champs, og de skulle ryge med til Mads Vredegaard. De ryger med i din pakke. De er sindssygt pæne, især når man tænker på, at de er 20 år gamle, lige præcis. Det vil jeg sige. Er der stemning for, hvis jeg i fremtiden kan få fat i flere af dem, er det så noget, folk vil købe? Det vil blive samme priser. Jeg skal ikke tjene alverden på dem. Det er kun, hvis at, jeg får problemer med 12 eller noget, så kan det godt være, at de bliver lidt dyrere. Men jeg synes sgu, det er meget fedt, det her. Det var sgu sjovt. Hvad var det, jeg sagde? Det var Bredegaard, Mads, ikke? Med Mads Bredegaard. Jeg skal lige finde din bakke. Der var du. Sådan der, tillykke. Jamen vi er tillykke til alle. Jeg er heldig i asen, når der fik lov til at deltage. Jeg tror sgu der var meget value i det for jer. Så jeg håber, I hygger jer. Jeg er ikke færdig med åbne pakker, nej. Vi skal videre. Vi skal i gang med åbne pakker. Det var bare sådan et side note, jeg lige ville prøve, mens vi var live. Og jeg kan mærke, at de der mystery packs, de kan sgu noget. Så jeg håber, I er glade med jeres puls derude, fordi så kan vi sagtens gøre det en anden gang. Brian, vi skal videre med dig. Du havde købt en masse pakker, vi skulle åbne. Og så har du også de her fede kort, du købte af mig. De bliver lige liggende der. Brian. Vi starter bare for den med dine triple beat pakker. Og lad os se, hvad der gemmer sig i dem. Ja, de skal jo smules ind der, hvor der skal være skattefars kagekasse. Jamen, det er jo det. Jeg synes nu ikke, jeg smulede ind. Jeg er ret sikker på, at jeg var inde og læse om reglerne med at tage hjem fra Japan. Og jeg mener ikke, jeg har købt for så meget, at jeg skulle betale. Men det gik. Men det er rigtigt, når de skal sendes, hvis de skal det, så er det nok en anden historie. Ved I hvad, I skal lige høre nu, ikke? Nu når vi lige sad og åbnede de der pakker, ikke? Grunden til, at jeg fik øje på dem. Ja, lige præcis 3500 værdi, det var så meget, var de slet ikke værd, dem der. Og jeg havde næsten ikke købt noget med hjem. Men hvad var det, jeg skulle fortælle nu? Det var, at jeg da jeg var inde i den butik, hvor jeg har købt de der mystery packs, ikke? Der er grunden til, at jeg faldt over dem, det var fordi, de havde i nogle af de pakker, man kunne købe. De var lidt dyrere. Der var der på den ene side, der var der de der legend kort. I ved dem der, hvor der er to kort, der sådan hænger sammen, ikke? Så havde de sådan eksempelvis Groudon og Kyogre. Så på den ene side, der lå Kyogre, så på den anden side, der lå Kyogre. Og det samme med Ho-Oh havde de, og hvad hedder de mere? Lugia og så videre. Så det var derfor, jeg sådan fik øjnene op for dem, og synes de var meget spændende. Og så stod der en, jeg tror han var kineser. Han stod og købte den helt vildt op, og så tænkte jeg jo, det ser spændende ud, det skal vi prøve. Og så blev jeg selv grebet af, at jeg synes, jeg fandt nogle meget fede ældre holokort iblandt. Og så begyndte jeg at åbne dem. Nu glemte jeg at skrive tiden ned, Brian, det er jeg ked af. Det var 2:05, tror jeg, at vi startede med dig, Brian Friis. Det skriver jeg lige ned, så jeg ikke glemmer det. Sådan der. Men vi er så i gang med dine triple beat nu, og så håber vi selvfølgelig på, at du lige rammer noget mere lækkert. Du har jo haft en god streak nu, kan man sige, med dem, ikke? Så, men ja, vi har lige de sidste pakker her, der skal åbnes, og så tror jeg også, vi har gjort det godt for i dag. Der er en Quaquao, eller hvad nu end det er, den hedder. Jeg glemmer altid udtalelsen på de nye Pokémon'er. Dem er jeg ikke så skrabt til. Den var lige derovre. Men den var der. Sådan der. Og væk med den pakke. Hov, den splittede sig lige ud. Det håber jeg, det gik. Vi kigger, om der er noget lækkert. Det var der desværre ikke.
Valentina fandt også over nogle fede gamle kort, som bare lå i deres pulkasse. Jamen lige præcis, de er sgu meget, japanerne, de er sgu meget, de passer på deres ting, og de, hvad siger man, der er ikke, altså, jeg fandt også nogle vildt fede bulkort, jeg købte, og jeg er ellers typen, jeg springer altid bulkasse over, for jeg synes, det er kedeligt, fordi jeg har set så meget af det igennem mit liv, ikke? Hej Fluffy, hvad så min ven? Hvad så min ven? Lang tid siden, fyr. Jeg har en gave til dig. Så jeg håber, vi ses til Pokécon eller et eller andet andet sted. Stort, stort tillykke til Brian Friis. Du har simpelthen lige fået det fedeste kort i Triple Beat, hvis du spørger mig. Selveste Magic Carp himself. Dem her, dem har jeg også købt alt for mange med hjemme af, for jeg synes, det er det fedeste kort. Det er så nice. Stort tillykke, Brian. Stort tillykke. Og der kan jeg love, standen er god, for den er lige åbnet. Oh, yep. Desværre ikke mere, men du fik Magic Cup. Det var sgu godt. Godt ramt. Vi kører videre med dine 151 pakker, hvor vi stadigvæk mangler, de er fra samme boks, så vi mangler stadigvæk at se, ja, både det gode pull, men faktisk også, hvad hedder det, Masterballen, ikke? Jeg mener ikke, vi har ramt noget på 151 endnu. Der er en Pikachu. Det er jo heller ikke helt dumt. Der er Geodude, det er ikke den. Der er en Ditto og en Raticate. Ja, det er sgu længe siden. Jamen, det er det da i hvert fald, men det er det da i hvert fald. Du må komme til Aalborg en gang. Ellers så kommer jeg som sagt til Pokécon. Og som sagt, jeg har en lille gave til dig. Det håber jeg, det er okay. Det håber jeg, det er okay. Hvad skete der? Den hopper lige over. Nej! Ej, det er jeg ked af. Jeg håber, det er okay. Det er simpelthen Masterballen, du får på en Amber. Det er desværre ikke nok ikke den bedste, når den sidder på en... På en træner. Det er jeg sgu ked af. Men det var altså Masterballen i den her. Glæder mig til at se det til Pokémon. Åh, syndromet. Det bliver også hyggeligt. I må alle sammen gerne... Bare husk, jeg er ikke så god til... Jeg er jo ikke så god til at se, hvordan I ser ud, når vi sidder her og streamer. Så I må altid gerne præsentere jer selv. Hvis I vil over og sige hej eller noget, ikke? Syndromet, dig ved jeg så godt, hvordan det ser ud. Så det går nok. Sådan der. Vi kører videre her. Vi håber på en anden til Brian. Men du fik Masterballen. Der er en Snorlax. Det er jo ikke helt dumt. Og så vores Garden Savior Omastar. Det var ham. Ikke lige den der, men det var en Omastar, jeg spillede til VM. Sådan der. Der er nogle to pakker tilbage, tror jeg. Ja, 151. Jeg kan altså ikke forstå, at vi ikke egentlig, om vi har da ikke trukket en full art på 151, har vi det? I aften. Jeg skulle mene, der må ligge et pull tilbage i dem. I forhold til, hvad er det lige for et signal at sende her? Okay, prøv lige at overveje det her. Ja, det var så ikke, jeg troede faktisk, det var Bulbasaur, der lå forrest. Så kommer Charmander, Squirtle, og så kommer Pikachu i reverse. Prøv at tænke på, hvis det havde været bolden. Apropos, vi manglede et godt pull. Her var det. Alakazam EX. Stort tillykke med den. Alakazam EX. Heller ikke et dumt kort at trække. Vi kører videre. Sidste 151 pakke for i aften. Og lad os se, der er en Pidgey. En Eevee. Og Weezing. Det var det. Jeg ved ikke, hvorfor lagde jeg Alakazam derop. Det var ikke meningen. Den scorer til de andre puls. Jeg tror også, jeg lagde Snorlax her. Og Masterball. Sådan der. Og vi kan videre med Black Flame her. Det skete også for mig med den kasse, jeg åbnede. Det er lidt træls. Ja, når man rammer den der Master... Altså, jeg har været meget glad. Jeg ramte Vaporeon Masterball i en af mine, og Dragonair Masterball. Dem har jeg sendt til grading, så det er lidt spændende, når de kommer tilbage. Vi kører videre her med Black Flame. Selvfølgelig kommer jeg til Pokémon. Ja, du skal sikkert løfte det hele og rydde det hele op, hvis jeg kender dig ret. Bam, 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 bam. Og vi kigger... Nope. Vi kører videre.
Ja, altså japanske pakker, de er sgu bare lige lidt mere, altså de er fede, men de er lidt mere træls og åbne. Det er bare egentlig det, jeg prøver at sige. Vi har en Scyther. Kan du forklare lidt om, hvordan det fungerer for dig som Pokémon-spiller, når de printer nye sæt så tit? Jamen, det kan jeg da godt. Det fungerer sådan som Pokémon-spiller, at når de printer et nyt sæt, så når sættet kommer ud, når det har release-dato, så går der 2 uger fra release-datoen til, at vi må bruge dem i turneringer. Så derfor så kigger vi jo tit på, hvornår er der release-dato på et sæt, og hvornår er næste turnering, vi skal til. Og så ud fra det, så sidder vi jo så kigger på, hvad for nogle kort må vi spille med, og hvad for nogle må vi ikke spille med. Jeg kan ligesom fortælle os, at jeg var til turnering i tirsdags, hvor jeg spillede nede i min lokale liga. Der spillede jeg med det samme dæk, som jeg gjorde til VM, fordi at det er... Scizor! Nice pull. Fordi det er det format, der ligesom er tilladt nu, hvor at på søndag, når jeg skal spille noget i Lumby, der er det Obsidian Flame er tilladt derfra. Så derfor har jeg nok puttet lidt Obsidian Flame-kort i mit dæk, fordi at... Jeg har nogle andre muligheder med det. Så det er lidt sådan, det fungerer. Det er, at vi sidder sådan lidt og spekulerer i, hvad må vi spille med, og hvad tror vi bliver godt, og hvad tror vi fungerer. Og så er vi, jeg tror mange spillere, som jeg selv også, vi tester rigtig meget, når der kommer nye kort, for at se, om de kan noget. Jeg ved, der er meget snak om Charizard EX i øjeblikket, fordi den er ret spilbar. Den har i hvert fald potentiale til at være ret spilbar. Så det er lidt på den måde. Ah, LeChunk, jeg elsker LeChunk. LeChunk og Wulu, det er nogle af mine favorit-pokémoner af de her sådan nyere Route 1-pokémoner. Jeg synes simpelthen, de er så cute. Og se den her. Den er så dejlig. Dejligt. Nå, men der kommer der lidt gode puls til dig, Brian, her. Det er da lækkert. Det lyder som en større puls. Det er det. Altså, at spille Pokémon, det er... Altså, det er jo som at spille alle andre kortspil, har jeg lyst til at sige også, ikke? Altså, det er noget med at prøve sig frem, og så har det noget, og så noget med at gennemskue noget ud fra, hvad du har læst dig til. Jeg læser tit de japanske kort, når der kommer oversættelser på, hvad de gør, og så sorterer jeg lidt ud fra det og vide, hvad der bliver godt og hvad der ikke bliver godt. Og så, når man har været i spillet i lang nok tid, ikke fordi jeg har været her mega lang tid, jeg har spillet det i 8 år, Så begynder man også at kunne genkende nogle kort, hvor man siger, nå, det kort, nå, det var jo ligesom dengang, vi havde det her kort, de minder meget om hinanden, og derfor så kan vi hurtigt regne ud, om det bliver godt eller dårligt. Eksempelvis Iono, der er kommet tilbage, eller nu siger jeg kommet tilbage, men før i tiden, der var der et kort, der hed N, som gjorde meget det samme, som Iono gør. Der er lidt forskel på dem, men i teorien er det det samme kort. Så derfor vidste alle også godt, at Iono den bliver super spilbar, når den kommer, så den skal vi have fat i. Bosses Order er også en klassiker, den hed Lysander i gamle dage, da jeg startede med at spille, og den har helt sikkert også heddet noget før det, som jeg ikke lige kan huske fra top of my mind her. Men ja, det er sådan, det fungerer. Vi kører her sidste pakke til Brian Friis. Jeg synes, du har gjort det godt. Og du gør det også det endnu bedre, fordi du snupper dig lige en alt art River Rumors. Det er sjovt, vi har ramt den 2 gange i dag. På engelsk og på japansk nu. Men en alt art River Room kunne det blive til. Det er også noget sjovt, at jeg lod mærke til med japanske kort, ikke? Da jeg stod i butikker og så dem. Det er som om de bøjer lidt. Altså sådan buer, tror jeg skal sige. Jeg skal ikke sige bøjer. Men de har sådan lidt en mere bue, end de engelske har. Men Brian, dit heldige asen. Du fik altså både Magic Carp og River Room. Og du fik også LeChunk, Scizor, Master Ballen, Snorlax, Alakazam, og så noget, du har så også en Quaquaval. Så jeg tænker, det var en ganske udmærket åbning for dig, unge mand. Jeg håber i hvert fald, du kunne bruge det til noget. Og jeg lægger det ned i din kasse sammen med de andre fede puls, du fik fat i. Fra de der mystery packs, du købte. Sådan der, Brian. Den er sat til side til dig. Og vi kører videre. Vi skal have fat i den her. Det er Tam. Mr. Tam, og du købte jo også en lækker boks her. Prøv lige at se løjer. Altså, jeg skal gøre, hvad jeg kan for at få fat i nogle flere af dem, fordi de er godt nok sjove, og hvor er der mange fede kort i. For 250 kroner, ikke? Lad os se, om vi ikke kan få hentet nogle flere af dem hjem. De er sgu fine. Nå, Tam. Du skal åbne noget Paldea i Volvekasse, ikke? Og så tror jeg, det var noget Triple Beat, du også fik købt. Lad os se, hvad det kan blive til. De er venlige og japanske bukker for dig. Yeah! Det er ikke engang. Det er japanerne. Det er de godt nok. Det er de søde til. De er søde til at bukke for dig.
Nej, men det var sjovt, fordi jeg var inde i mange cardstores, hvor de havde mange enkeltkort og sådan noget. De har vildt mange cardstores og vildt mange fede cardstores, ikke? Men jeg synes, det var sjovt at se, at så mange af deres kort, de står som near mint, men de burer helt vildt. Og jeg ved også godt, at det betyder ikke noget, at det kan rettes ud af alt det der, men det er stadigvæk bare sådan lidt en, du ved, du gider ikke købe et kort, der er helt buet, vel, ikke? Altså som en flitsbue. Når du kan købe en lige ved siden af, der ikke har det. Så ja, det var i hvert fald lidt min tanke. Hey, det er Danny EX. Stort tillykke til Tam. Nu glemte jeg at skrive ned igen, hvornår vi startede med Tam. Det gjorde vi nok 2019. Sådan der, Tam. Haps til dig. Hvorfor lagde jeg egentlig skraldet ligge? Jeg har sådan en fin kasse her, hvor jeg smider dem ned i. Vi kører videre. Japan er bare fantastisk. Jamen, jeg er enig. Japan, det er et smukt, smukt land. Det er nogle søde, søde mennesker. De opfører sig så ordentligt, og deres kultur er generelt fantastisk. Jeg har primært kun gode ting at sige om Japan. De har selvfølgelig også deres negative sider. Det har alle lande, men overall, så er det klart et land. Hvis jeg skulle væk fra Danmark, så er det klart et land, jeg godt kunne kigge imod. Jeg synes bare, de er dejlige. Sådan der, vi kører videre. Og lad os se, om vi lige kan ramme et enkelt mere pull til dig, min ven. Det kunne godt ligne. Der ligger en Sandygast her. Og der ligger sgu også lige en Bellybolt. Et last pack magic for de her Paldea Evolve-pakker. Stort tillykke med det, Tam. Har du nogensinde set så rene... Nej, generelt alting. Jeg har aldrig set så rene byer. Og alle de... Der er ikke nogen, der går ud og spiser. Og folk, de samler affald op efter sig. Og altså... Du ved, altså alt det er så pænt og rent og nydeligt, og jeg stod og skulle over vejen et sted, hvor der står en politibetjent, ligesom at styre trafikken, ikke? Og så fordi jeg står pænt og venter, så kigger han på mig, bukker og siger, thank you so much for waiting. Altså, du ved, den der pli og disciplin, og togene kommer til tiden, togkontrolløren, han bukker også og siger undskyld, hvis han kommer for sent, ikke? Altså sådan, de har sgu bare, de har mange, mange, mange gode ting derovre. Det eneste, der ikke er så godt, det er, at det er sgu svært at få fat i alle de her japanske pakker, fordi alle europæerne køber dem, men sådan det er jo. For os, der ikke har været i Japan, hvad er deres negative? Jeg kan starte med nummer 1. Jeg var der i august. I august måned, der er der frygteligt varmt, og deres vejrforhold er meget ubehagelige. Altså, der er meget... Der er meget, meget, meget varmt, og det er humid. Altså, det er sådan meget vådt, eller hvad siger man, i luften, ikke? Det er tungt i luften. Som gør det virkelig, virkelig hårdt at være der. Men det er en august ting og en start september ting, kunne jeg forstå. Så det forsvinder her om en måneds tid, og så er det slut, ikke? Så har de noget andet, der hedder naturkatastrofer. Der er tit jordskælv. Mens jeg var i Japan, der var typhoon season, som de hedder. Det er altså der, hvor der er typhoon over det hele. Og de var heldigvis nede i Osaka i år, hvor jeg så var i Tokyo. Så der var lige et stykke til dem heldigvis, kan man sige. Men det synes jeg måske heller ikke er det heldigste. Og så den sidste, og nok mest crucial, det er, du kan finde japanere, der er skide skrab til engelsk. Men nøj, hvor er der bare rigtig, rigtig mange af dem, der ikke kan snakke engelsk. Og det er rigtig svært at kommunikere med dem, når du ikke kan japansk, og de ikke kan engelsk. Og der er mange af dem, de er så søde, for de er gode til, så finder de en app frem, så de kan oversætte og sådan noget. Men det er ret svært at kommunikere med dem, hvis ikke du kan japansk. Så jeg vil rådgive til, hvis vi skal flytte til Japan-syndromet, så skal vi i gang med japansk kursus, fordi vi skal snakke japansk, så det nytter ikke noget at komme der og snakke engelsk. Og så tror jeg, den sidste, jeg lige vil knytte her, mens jeg rydder op med Tams pakker og siger tillykke med din pulstam, så vil jeg sige, den sidste ting, der også er med Japan, det er, at Japan har et... Igen, jeg mærkede ikke sådan rigtigt til det, men jeg hørte meget om det, at de er meget sådan, hvis de ser en hvid mand eller en hvid dame, så tror de, du er amerikaner. Og de er jo sjovt nok ikke sådan alle sammen lige glade for de der amerikanere. Og så tror jeg ikke, jeg behøver at sige meget mere end 2. verdenskrig. Så er man nok lidt indforstået med, hvorfor det er, at de ikke lige synes, måske amerikanerne er de sjoveste mennesker, især hvis man kommer ned fra Sydjapan. Så de antager tit, du er amerikaner, men når du så lige får dem forklaret, at jeg er faktisk fra Danmark, eller sådan noget, så bliver de skide søde igen. Men jeg tror ikke, jeg vil tage dig til, hvis jeg var amerikaner, hvis jeg skal være ærlig, fordi dem er de ikke helt tilfreds med. Mathias Søndergaard, du er den sidste. Rosinen i pølseenden. Det er dig, vi skal have fat i nu. Der er Astral Radiance pakker til dig.
Og der var 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 stykker til dig. Så ja. De er meget racistiske mod hvide i forhold til at bo der. Det kan godt være, at jeg ved ikke, om jeg vil ytre det sådan, men jeg forstår godt, hvad du mener. Og det er lidt sådan noget i den du, ikke? Hvordan foregår det med sprogene på Coordinates of Worlds? Hvis du spiller med en fra Japan, kan I så godt køre engelsk mod japansk? Ja! Hvis vi lige skal tage den, så det man gør, det er, at jeg mødte en japaner i min sidste runde. Han spillede heldigvis Mew, så jeg kendte alle kortene, jeg kunne godt læse dem. Men reglerne er sådan til Worlds, det er, at der render translators rundt, så der render nogen rundt, der kan nogle forskellige sprog. Og hvis jeg så er i tvivl om, hvad et kort kan, og han ikke kan forklare mig det, så rækker man bare en hånd op, så kommer der en dommer hen, og så siger man, hejsa, jeg vil gerne have en oversættelse på det her kort, fordi jeg ved ikke, hvad det gør. Og så siger dommeren selvfølgelig, og så finder din oversættelse til dig, og så får du det, der hedder en time extension, så du får, lad os sige, det tager 2 minutter for dem at forklare dig, hvad kortet gør. Jamen, så får du 2 minutter længere til at færdiggøre din kamp i, så det er sådan, det fungerer. Nej, ingen racisme. Jamen, jeg vil heller ikke kalde det racisme, men de har sådan en, de har lidt en forskellig approach til, altså, men igen, prøv at høre, vi snakker om et land, der har så mange millioner mennesker, altså, det er jo klart, der er jo forskellige mennesker og steder. Jeg hørte også meget om, at det var lidt værre ude på landet, end det var inde i de store byerne med det her med, at folk kiggede efter dig og sådan noget, ikke? Men altså, mit take på det var, at der var ikke nogen, der sagde noget til mig eller gjorde noget ved mig, som jeg synes var træls. Og jeg tror også, det er det første land, jeg har besøgt, hvor at jeg har ikke følt mig utryg. Jeg følte mig ikke utryg i metroen. Jeg følte mig ikke utryg, når jeg gik om aftenen. Jeg følte ikke mig utryg på noget tidspunkt. Jeg mødte ikke nogen mennesker, der så farlige ud, eller jeg blev sådan, hvor, kender ikke de der typer, hvis man går på gaden, og så tænker man, jeg går lige over på den anden side af gaden. Altså, fordi de ser lidt træls ud, eller altså, I ved, jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Andet end at sige, at I ved godt, der er nogle mennesker, hvor man godt kan se, de kunne godt skabe problemer. Der er ingen grund til, at jeg går ind i dem. Det mødte jeg slet ikke. Stort tillykke med Hisuian Decidtribe, by the way, Mathias. Turister, not really. Det er mega fedt at rejse til. Jamen, Japan er et meget fedt land, og jeg vil anbefale jer alle sammen til at prøve at tage dig til en gang, især også når I elsker Pokémon. Altså, prøv lige at høre, jeg var i 2 Pokémon-centre på et kvarter, eller på en team. En af de fedeste oplevelser i mit liv. Jeg stormede bare fra metroen op i et Pokémon-center, og så ned i metroen igen over til det næste Pokémon-center. Op, se det. Altså, det var så fedt, mand. Og jeg er så glad for, at jeg gjorde det. Jeg elsker det faktum, at man som turist ikke er deres meal ticket. Ingen løber efter derfor. Ja! Ej, jeg er så enig, bro. Jeg er så enig. Jeg mødte en person, der kom hen til mig og spurgte om... Altså, der viste mig et skilt, hvor der stod på, at han var sulten, og han ville gerne have nogle penge. En gang... Ellers ingenting. De der maiden-kostymer, de der står sådan nogle piger i sådan nogle små outfits, de kom heller ikke hen til mig og ville noget. Altså, de lå mig også være. Altså, der er ikke nogen, der sådan opsøger dig, fordi du... Altså, de opsøger andre japanere, men de opsøger ikke dig, fordi du er udlænding, ikke? Altså, det kan man så sige, det er der jo også noget udvalg i, ikke? Men det, jeg elsker, det er sgu fedt. Ja, den historien, det sidder jo, jeg mangler lige til at fuldføre mit set, eller hvad står der? Den side i min master bliver mega snyd. Den skulle du have købt, så. Det kan være, I kan finde ud af noget bagefter. Nu må vi se. Jeg ved ikke, at Mathias han samler masterset også. Men ja, Japan, fantastisk land. Jeg vil rigtig gerne tilbage også. Det er dog lidt dyrt at tage derhen, og det er lidt dyrt at være... Det er lidt dyrt at bo på hoteller der. Men sådan at være der og købe mad og sådan noget. Fantastisk, fantastisk. Hvad giver du samlet set for sådan en tur? Hvor længe var du afsted? Jeg var afsted i små 3 uger. Jeg tror, det var 21 dage, ikke? Cirka. Var det 20 dage, jeg var afsted? Sådan noget, den tur. Og jeg har givet 14.000 for en flybillet frem og tilbage. Og så har jeg givet nok 15.000 for hoteller i den tid. Og så skal vi nok ikke snakke om, hvor mange penge jeg har brugt på Pokémon-kort og ting og sager. Men det var nok også noget lignende. Der blev brugt ret mange penge, da jeg var i Pokémon-centeret i... til Worlds på mandag. Jeg var kun derinde en enkelt gang. Jeg var competitor, så jeg fik lov at komme ind på dag på hvad hedder det, om fredagen.
Og jeg fik lov at komme ind den ene gang. Jeg havde ikke vundet nogen lotterier, så jeg kunne ikke komme ind ellers, hvilket var lidt sad. Men sådan er reglerne. Det er sådan, det er. Men ja, jeg tror, altså sådan et slag på tasken, det er nok en 40-45 med alt, tror jeg, jeg har betalt. Men jeg tror det smarteste, jeg fik gjort, det var, at jeg fik købt flybilletten ret hurtigt. Og så har jeg ligesom kunne bruge feriepenge og løn fra, altså alt jeg kunne trække ud, har jeg gjort, mens jeg var i Japan. Og så har jeg så nok også følt mig lidt nødsaget til at sælge noget i samlingen, da jeg kom hjem igen. Jeg solgte min Skyridge-samling for at tage afsted. Jeg har solgt hele min Skyridge-samling for at have råd til den her tur. Jeg er glad for, at jeg har gjort det. Jeg savner lidt min Skyridge-samling, men den her oplevelse for livet om at være i Japan og være til VM og spille ved VM, der er sgu ikke noget, der slår det. Altså, og de Skyridge-kort, dem kan jeg sgu købe igen. Måske nok til mere, end hvad jeg solgte dem til, men altså, hvis jeg kommer til at savne dem så meget, så finder vi nok ud af det. Men det er også kort, jeg selv har fået billigt, så jeg synes sgu ikke. Hvad er det, der sker med Pokémon i øjeblikket? Altså, hvordan vinder kort på hovedet i pakker? Det er da mærkeligt. Var Pokémon så lige så hektisk ud som man hører? Ja, lad mig fortælle dig sådan her. Til Worlds, der er der eksklusive ting, som der kun kan fås til Worlds. Jeg var i Japan i 2,5 uger, næsten 3 uger, ikke? Der var kun et sted, der var nogen, der skubbede til mig, og det var i Pokémon Center til Worlds. Altså, at de almindelige Pokémon Center i Japan er ikke så vilde, som i at, du ved, folk er meget rolige der, og de har meget stok af alting. På nær de her eksklusive Worlds ting, de er fuldstændig udsolgte. Men ellers, de almindelige Pokémon Center, især da der var gået en uge, efter Worlds var over, en uge efter det, der var det helt roligt. Altså det var sgu meget fint. Jeg kom direkte ind og sådan noget. Ugen op til og mens Worlds var i gang, der var der kø, og der skulle du have billet og sådan noget for at komme ind i centrene. Altså så gik du op og fik en billet, der sagde, du må komme tilbage om 2 timer, så lukker vi dig ind. Så, men de er skide gode til at styre det. Altså japanerne er virkelig dygtige til at styre de her massive køer, og de har en pisse fed køkultur også, så det føles ikke så slemt, som det kan. Men ja, Worlds Pokémon Center, det var fuldstændig vanvittigt, og jeg har set, altså, jeg brækker mig over den tendens, jeg ser, hvor der er fuldvoksne mennesker, der står og skubber andre væk, bare for at fylde tasker op med Pokémon-produkter, og du ved bare, det er dem, du går hjem og finder på eBay bagefter. Og forstå mig ret, når jeg siger det, det er jo ikke fordi, det ikke er okay at købe noget og så sælge lidt af det igen, det er ikke det, der er mit problem. Mit problem ved det er, de her mennesker, de gør alt for at skalpe. Altså det er sådan noget, de tager deres børn med, fordi du må købe 5 playmats per person og sådan noget, og så kører de på dem, ikke? Jeg har set voksne mennesker, der kommer gående med 10-20 sådan store poser inden for Pokémon Center, fordi de bare ripper alt, hvad de kan, fordi de ved, de kan sælge det for mere, når de kommer hjem. Der stod nogen. Hey, Palkia, nice, tillykke med den. Jeg så folk, de stod lige ved siden af der, hvor Pokémon Center, det lå til Worlds. Der var der sådan en, hvor man kunne pakke, og så kunne man sende sine ting, ikke? Der stod folk i kø bagefter for at sende tingene hjem. Så på den måde var det virkelig slemt. Kunne man stadig få de ting, man selv havde brug for? Ja, det kunne man. Det var noget, jeg ikke oplevede til EYC. Og i EYC, der oplevede jeg derimod, at alt var rippet, da jeg kom til. Så jeg synes, det er grimt, at når jeg som Pokémon-deltager til VM, ikke engang kan få de ting, jeg gerne vil have. Det synes jeg er ulækkert. Men igen, jeg forstår det også til en grad, at vi må også bare acceptere, at vores hobby, den er mega populær. Og det er også fedt, den er det. Det kommer der også nogle gode ting ud af. Men ja, det er bare hektisk. Så jeg på igen. Jeg krydser fingre for, at jeg fik noget lækkert. Er der blevet trukket noget awesome af Pikachu Master Ball? Desværre, det var lidt en kedelig, Master Ball, vi trak. Det var en Amber. Men nej. Mathias, update. Hvem er nu... Hvem er det, vi har? Er det Søndergaard? For så er det dig, vi sidder og åbner for nu. Hey, Kingdra. Nice. Ja. Men det skal heller ikke tages væk fra, at det er mega fedt at være til store turneringer, og det er mega fedt at være til Worlds, og se de ting, der foregår omkring Worlds. Jeg har set Pikachu-parade i Yokohama, jeg har set droneshow, jeg har oplevet så mange fede ting med Pokémon, fordi jeg var der, da det skete.
Og det er jeg så glad for. Og jeg er også sådan lidt, jeg tror også, det her det var et meget specielt Worlds for japanerne, fordi det var jo første gang, de fik et VM i Japan, og jeg er lidt i tvivl om, hvornår de får det igen, fordi vi skal jo til Hawaii næste år. Forhåbentlig kvalificerer jeg mig igen, men nu må vi se. Det hjælper mig i hvert fald også rigtig meget. Alle jer derude, tusind tak, fordi I støtter op om det her stream. Jeg får jo lidt for det, jeg selv er for. Så, og tak til jer, der også købt direkte af mig. Det er jo ting, der hjælper mig med at... Med at kan tage på de her ture og rejser, så jeg får chancen for at få de point, jeg skal bruge. Ellers så ved jeg sgu ikke lige, hvad jeg skulle gøre. Så ja. Nå, lad os se jeres sidste pakke for aftens stream, medmindre der er nogen, der har købt noget, uden jeg har set det. Lad os se. Hey, Radiant Heathron og en Feeble. Sådan, glemte jeg at skrive igen, jeg gjorde her meget sådan. Nå, men det finder jeg nok ud af. Cool. Stort tillykke. Stort tillykke til Mathias Søndergaard. Var det ikke det, jeg sagde? Jo. Sådan der, venner. Så er vi færdige. Tak fordi I har været med. Er der nogen, der vil... Jeg har nok ikke flere mystery packs. Men er der nogen, der vil købe flere kort? Eller et eller andet, så sig til. Så kan vi kigge på noget. Selv tak. Jo tak. For ellers så skal jeg i gang med at rydde op, kan jeg se. Jeg skal lige have styr på alt det, der skal sendes til jer. Skal jeg lige dobbelt-tjekke, om der var flere? For det kan godt være, at jeg overså en derinde. Jeg tjekker lige, om jeg har en mere af de der mystery packs. Desværre, venner. Men jeg kan vise jer noget sjovt. Ja. Har du købt nogle fede ting hjem, som vi lige skal se? Det har jeg da. Det kan vi godt lige tage og kigge på, hvis I vil det. Bør jeg trykke en SAR i Triple Beat, eller var det kun AR med Magikarp? Jeg tror kun, det var AR med Magikarp. SAR, det tror jeg ikke, der har været. Ikke hvad jeg lige kan huske. Nå, nu skal vi se her. Det var den, jeg har åbnet selv af de her mystery packs, hvor jeg fik den her Simon Chambi. Og det var det, jeg snakkede om med mine. Det her, det er en first edition. Det kan I se hernede i hjørnet. Der. First edition. Så min pakke, den indeholdte det her. Og det var derfor, jeg synes den var sådan lidt kedelig alligevel, fordi... I ved, der var de der first editions der. Så var der den Pichu. Så var der en first edition Gyarados, hvilket var cool nok. First edition Empoleon, Dewgong... Så var der energi, så var der det smadre kort der. Som I godt kan se, det er en masse first edition kort, ikke? Men... Det var det. Der var ikke noget holo i. Der var kun den der. Som jeg godt vidste var der. Der var de to, jeg vidste der var der, og så var der nogle first edition kort, og så var der ikke andet. Og det var derfor, jeg var sådan lidt, nah, whatever så, ikke? Så det var lidt federe, det I her gang i. Cool. Nå, hvad skal jeg vise jer? Skal jeg ikke lige se den Lapras-bamse? Jo, det må du gerne. Den må du gerne. Jeg finder lige lidt ting. Da-da-da-da-da-da. Der er ikke rigtig plads den. Jeg kan gøre den her op. Er det bedre? Lapras bamser med Pikachu på. Så var der nogle fede sleeves. Nogle Yokohama special. Nogle fra Worlds.
så har jeg en masse af sådan nogle random Pokémon Center sleeves med hjemme. Så købte jeg dem her. Det her, det er sådan nogle terninger. Specielle terningebokse, jeg fik fat i. Der er to forskellige. De kørte sådan et dobbelt tema. Det var lidt sjovt dernede. Så der var den her Pikachu, der spiser ramen. Det var sådan tema 1. Og så tema 2, det er sådan kaptajn Pikachu. Med, og det var så også den, der redde på Lapras og sådan noget. De var sgu meget cool. Og så er der Wells kasketten, som jeg fik for at være deltager. Den kan vi lige tage på. Hvad så er det her, mand? Hvad skriver du her, Tobias? Hvor meget triple beater tilbage hjemme, siden vi har 8 stykker tilbage og 2 pakker? Det lyder rigtigt. Jeg kan lige dobbelt-tjekke, hvis det er. Så skal jeg lige passe på min Pokémon-kort også. Jo, lad os lægge dem derovre. Der ligger mit. Du sagde... men jeg elsker den. Jamen, den er også dejlig. Hvor dem glemte jeg skulle da ligge, ja? Hvem var... Det var... Mathias Søndergaard den sidste, ikke? Lige have dine koder med. Dem skal du ikke snydes for, hvis du vil spille online og blive bedre til Pokémon TCG. Så ja, vil du købe de sidste triple beater? Det er der, vi er. Lad os få udsolgt dem, så skal jeg ikke rydde det op, nemlig. Jeg tjekker lige, hvor mange der er. Og ellers så tror jeg også, det er et fint nok tidspunkt at stoppe på, hvis det er. Men lad os det bare, hvis du har lyst. Der er, lad os lige prøve at se her, der er 4, 6, 8, 10, 12, 14. Der er 16 tilbage, så det passer med hjemmesiden. Skal du have dem, Tobias? Skal du have dem, så må du sige til. Det er der, vi er. Jeg placerer lige en ordre. Lige præcis, min ven. Lige præcis. Tobias, har du købt andet? Har jeg en boks med dig allerede? Så må du godt lige råbe højt. Ellers så laver jeg en lige ind til dig. Jeg kan ikke huske det. Er der så Thomas på den? Nej, jeg er helt ny. Super, Tobias. Jeg laver en ny boks til dig så. Bam, noget at skrive med. Og Tobias, du hedder Tobias Alexander, det skriver jeg. Sådan der. Så har du fået en kasse. Så er vi klar. Hvis du køber alle de der triple beat pakker. Så holder jeg lige min kasket på nu, for nu føler jeg, at jeg er lidt sej, fordi jeg har været til VM i app. Ej, det skal man altså være stolt af. Det, du ved, sådan, det er også noget, det er bare noget, jeg tager med videre. Det er bare... Det er jeg fandme stolt af at kunne sige, at jeg har været VM-deltager ved, i Pokémon. Det giver sgu også lidt mere street credit, når man fortæller folk, at man spiller Pokémon, og så er de sådan lidt, og så, ja, jeg har lige været til VM, hvor mange verdensmesterskaber har du været med til? Så ja. Tobias, du smider bare lige, når du lagt ordren, ikke? Så ja, jeg sidder klar til lige at double-check. Det er kæmpe stort og flot klaret. Tusind tak. Der kom den måske. Tobias Maske, er det rigtigt? Den kom der. Box break. Du har købt 8 gange 2. Perfekt. Ved du hvad? Skal vi ikke bare starte? Så siger jeg held og lykke til Tobias. Jamen Japan, det gør det kun bedre jo. Jeg har lavet nu, jeg skulle gerne gå hjem. Det er den også, min løn. Det er den også. Vi starter fra en ende af med dig. Og så ønsker jeg dig alt held og lykke. Jeg håber, du rammer lige... Hvad er drømmekortet? Er der et bestemt kort her, du drømmer om, siden du købte den? Vi åbnede også... Er det ikke... Nej, det var i 151. Jeg skulle sige, vi åbner også en Psyduck, men det var jeg da ikke for den her. Er man garanteret en per box eller sådan noget? Det er man måske ikke. Jeg er ikke helt så skarp i de japanske. Dem åbner jeg ikke så tit til mig selv. Det er kun de der sådan særudgivelser, som 151 og sådan noget. Der plejer jeg at hoppe med. Jeg har også noget V-Star Universe stadigvæk til at ligge. Der var jeg jo mega heldig nede i Japan. Der kom vi ind ved den historiske, jeg skulle lige have. Til VM i Japan, ikke?
der var der under der venue, hvor vi spiller VM, der ligger der sådan en lille butik, sådan en lidt 7-Eleven-agtig, men det hedder Yamakushi, som er sådan en japansk, hvad hedder det, butik. Og så kommer vi derned, og vi skal bare have noget at drikke. Så står der lige pludselig, de har V-Star Universe-pakker. Og så siger jeg, det vil jeg sgu gerne have. Så vi var, jeg tror, hvad har vi været? Vi har været en gruppe på en 6-7 stykker eller sådan noget. Så der er ikke nogen af dem, der vil have den, og vi må købe 5 pakker per person. Så siger jeg bare, vil I ikke købe dem? Jeg skal nok betale, jeg vil godt have dem. Jo, men det måtte jeg så godt, og jeg fik dem altså møg billigt sammenlignet med, hvad vi får dem til herhjemme. Når så begynder vi at sidde og åbne dem, så rammer jeg Giratina V-Star i guld. Det ligger inde på Instagram, hvis I vil se, hvad for en puls jeg fik. Men jeg var sådan, hvad sker der? Det var bare sådan perfekt, ikke? Og så var der også sådan, du ved, så sad min japanske kammerat, jeg fik, han sad sådan og var sådan lidt, åh, hvad man, så har du næsten, altså, så kan du tjene lidt tilbage på din tur og sådan noget. Og hey! Den kan jeg ikke lige huske, hvad hedder, Muscaradas mellemudvikling. Så sagde jeg til ham sådan, nej, for snøvsen, det her, det er så vildt, jeg skal grade den, og så gemmer jeg den som et minde fra dengang, jeg mødte jer. Det synes de var sødt, det synes jeg også selv, det var. Men jeg var bare glad for at få så god puls, det var dejligt. Nå, det var lige en ekstra en. Magic Cup er drømmekortet her, men håber på en SAA, mest bare for hyggen og støtten. Jamen, tusind tak for støtten. Floragato, tak skal du have. Jeg skal sige, det er ikke så nemt, når de står på Japan, så er jeg altså helt fortabt. Jeg har altid svært ved de nye Pokémon, det tager lidt tid. Der var også Sarshan. Det tog mig også noget tid for at fatte, at han hed Sarshan. Samme Center, den var lidt nemmere. Men tusind tak for støtten, Tobias. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Og stort tillykke til dig. Der var lige en guld Miauscarada. Og der kan jeg faktisk fortælle dig, og det så jeg ude i Japan. Miauscarada er favoritstarteren ude i det japanske. De er helt vilde med den. Det er klart den, du ser, der sådan er mest dyr og sådan noget i de cardshops, jeg var i. Så stort tillykke med en guld Miauscarada. Jeg ved ikke, tæller den som en SA. Det er bare en UR, hedder den, nede i bunden. Det er et mega for kort, jeg har lige fået den tilbage i en 10'er. Det er den her, eller hvad? Nettet røg lige, hvad træk vi? Så du det ikke? Miauscarada. I guld. Og så træk du Sprigatito, eller hvad den hed. Floragato. Sprigatito, det er jo den mindste. Er det ikke det? Men som jeg sagde, det er de nye Pokémon, og der går sgu altid lidt tid, for de sidder fast. Jeg har også stadigvæk svært ved at huske de der Great Tusk og Iron Treads og altså de her nye Roaring Moon. Og der er et eller andet her også. Det er en EX'er. Stort tillykke. Men ja, de nye Pokémon, og det er altid svært. Og der er også Brute, hvad den hedder. Hvad de hedder? Future. Hvorfor kan jeg ikke huske, hvad det hedder nu? Det har et navn. Det hedder Paradox. Paradox Pokémon, er det ikke det hedder? De er fine, de skal nok i slaps, jeg er glad, det var godt. Det håber jeg. Jeg håber, de får nogle gode grades. Jeg håber ikke, PSA kan lugte, jeg har rørt ved dem. Lad os se. Apropos grade, så er det jo faktisk også noget med, at ABK har et samarbejde med de der Let's Grade Cards, hvis der er nogen, der har lyst til det. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad det er, fordi det var noget med, vi fik et tilbud, hvor vi kunne lade jeg grade dem igennem de her streams, hvis man ville det direkte. Tag lige fat i ABK, hvis der er nogen af jer, der vil det. Jeg kan ikke huske, hvad det var tilbuddet var. Men der var et eller andet tilbud på det. Og så tror jeg nok, at der kom et bedre tilbud, når de engang bliver verificeret eller et eller andet. Jeg kan ikke huske det. Hey! Quaxley. Der var lige et godt pull mere. Så det er så fint. Men ja, men I kan høre ham om det, hvis I vil have dem den vej igennem, men I modtager dem. Ellers så kan I selvfølgelig selv modtage dem og grade dem, hvordan I end har lyst til det. Det er nyheds ved at komme ud selv efter, der er Iron Valiant. Ja, lige præcis. Lige præcis, ven. Iron Valiant. Den skal jeg også lave et dæk med. Jeg tror, den bliver ret sjov at spille. Jeg tror ikke, det bliver et mega godt, altså jeg tror ikke, det bliver et mega godt dæk, men jeg tror, den har nogle kvaliteter, der gør den rigtig sjov at spille. Jeg glæder mig til Gardevoir og Gallade sammen. Ja, lige præcis. Hariyama. Nå, men det var da ikke de værste pakker, vi fik fingrene i her. Er du så klar til, at du rammer Dendron om lidt, så kan du tage til Japan, og så kan du sælge den for 1 million. Jeg ser, at det var så sjovt i Japan, ikke? Altså, en ting er, der også er lidt waifu-hype herhjemme, ikke?
I Japan, der er det ekstremt. Altså, det er sådan, alle waifu-kortene, de koster jo bare 100 gange alt andet. Altså, det er så crazy at se. Ayono, den koster, jeg ved ikke, hvor mange 100.000 yen, og altså, det er så vildt. I kender også godt nogle af jer sikkert, der er sådan nogle kort, der hedder Schoolgirl og Schoolboy. Der koster Schoolboy 3.000 yen, så koster Schoolgirl 10.000 yen. Det er sådan noget, det er helt dumt, altså i fuld arts, vel og mærket, ikke? Der var desværre heller ikke noget. Waifu-korten desværre på vej ned. Nu siger du desværre. Der bliver jeg nødt til at sige, men den prisstigning, der har været på mange af dem, så synes jeg sgu egentlig, det er godt nok. Jeg vil så vente om at sige, at der er så nogle waifu-kort, jeg ikke har forstået, hvorfor ikke er inkluderet. Der var lige en Cloud-sejr i X. Stort tillykke med den. Og jeg ved ikke, hvad det er, der gør man, altså om den ene er god, og den anden ikke er. Men der er nogle pigekort, jeg har tænkt over, hvorfor er den ikke mere værd? Og så er der drenge, så er der selvfølgelig også mega seje mandekort, hvor jeg også tænker det samme med, at hvorfor har de ikke den samme hype? Der er mange japanske piger, der samler på Pokémon-kort også. Lidt større ratio, end vi nok har herhjemme, synes jeg, jeg kunne se. Men vi har jo selvfølgelig også kvinder herhjemme. Der samler Pokémon-kort, ikke? Så jeg forstår ikke helt, at der ikke også ligesom er en eller anden hype for de flotte mandlige figurer. Men det kan godt være, det bare er... Det er bare mig, der tænker det. Sidste pakke, Tobias! Jeg synes, vi har ramt godt, men jeg vil give dig ret i, det kunne da være fedt med sådan en SAR, eller hvad du kaldte den. Secret Ultra Rare, det er ikke sådan... Det er svært, du. Men det bliver stadigvæk sådan nogle gode puls. Fine puls. Især den her Miau Skarada. Den er meget fin. Lækkert kort. Tillykke med pulsen i hvert fald. Cool, venner. Jamen, jeg tror egentlig, vi er så småt ved vejs ende. Mark, det er sgu rigtig hyggeligt. Det var sgu rigtig hyggeligt. Ses til Pokémon. Vi ses til Pokémon, Fluffy. Det gør vi i hvert fald, min ven. Vil du se din gave? Ej, jeg ved faktisk ikke, hvor den er lige nu, gør jeg. Jo, jeg gør. Vil du se din gave? Jeg finder lige din gave. Jeg håber, han kigger med nu. Jeg har købt sådan her til dig. Du får den nu. Jeg er lige glad. Jeg har købt sådan her til dig. Det er en sjov historie. Det er fordi, der var de her små figurer med forskellige Pokémoner. Og som du kan se bagpå, så er der Charizard, der er Lucario og så videre, ikke? Dragonite er her også og sådan noget. Der var sgu ikke nogen med Machamp, men der var nogen med, som sagt, Gardevoir. Og så tænkte jeg, så jeg skal virkelig have. De kostede ingenting, så jeg tænkte, det skal du have. Så den købte jeg til dig, og så købte jeg en til min ven Aaron. Han elsker Impidimp. Så det var sådan, venner jeg har, der synes, dem her, de var lidt, der var nogle seje Pokémoner på, dem købte jeg. Og så lad mig lige vende om at sige, for så er der nogen af jer, der sidder og tænker nu, jamen Mathias, hvorfor købte du ikke Charizard'en? Alle elsker Charizard. Lige præcis, dem var der ikke. Altså, der var kun Gardevoir, man kunne købe, Impidimp, og så var der, jeg tror det var Covey Squire, ja, der var tilbage. Alle andre, de var udsolgt. Så den nappede jeg til dig. Men den tager jeg med til dig. Og det er Bandai og det hele, du. Så den er god nok. Så ja, jeg håber, du kan lide den. Cool, venner! Må jeg ikke lige spørge jer, inden vi hopper på weekend, og endnu gang lige siger tusind tak, fordi I støtter op om det her. Jeg er så godt tilfreds med, at I vil købe lidt af mig, og jeg håber selvfølgelig at se jer igen, når vi laver en stream igen. Jeg tænker, vi kommer til at lave en allerede igen omkring en uges tid eller sådan noget frem, fordi så har vi ramt den første og sådan noget. Ikke? Vi skal i hvert fald lige over den første, tænker jeg, inden vi kører en stream mere. Jeg kunne bare godt tænke mig at høre, nu var I rigtig glade for de der mysterium, vi åbnede i dag. Hvis jeg kan skaffe flere af dem, har det så interesse? Og lad mig vente om at sige, hvis nu vi lavede nogen selv, altså er det fedt nok så, eller er det lidt nederen, fordi at vi måske ikke kan lave dem helt lige så godt, som de kunne. Lad mig lige høre, hvad I tænker om det, for jeg synes sgu egentlig, det var meget sjovt også at åbne dem. Men det skal ikke være mig, der laver dem, for jeg synes, det er fedt at åbne dem, når jeg ikke ved det. Men jeg tror godt, jeg kan få fat nogle flere japanske, fordi ham min kammerat, da han rendte derned igen og købte flere, for han synes også, de var fede. Jeg håber lidt, der er nogen, der svarer mig nu, ellers så sad jeg bare og snakker lidt med mig selv. Det kan noget, at de er autentiske JP. Jeg vil meget gerne flere japanske. Ja, så det er de japanske, I tænker.
Ja, altså det er de japanske, I vil. Vi skal ikke til at lave nogen selv. Vi skal have fat i de der japanske fede nogen der. Ja, men find I nogen med Garkin eller Growlithe. Jeg skal gøre mit bedste. Jamen ved I hvad, det prøver jeg. Jeg prøver at se, om vi kan få fat i nogle flere. Jeg kan ikke love noget, for jeg ved ikke, om min kammerat har tid. Men jeg prøver sgu lige at spare ham, om lige putte en finger på pulsen, om det er en mulighed. Cool. Jamen, jeg tror, det var det for nu. Tusind tak, fordi I har deltaget. Tak, fordi I har støttet op om det her. Hvis nogen af jer mangler nogle japanske sleeves, eller et eller andet site fra Pokémon Worlds, så sig til. Hvis du kan få en pakke, hvor der er noget, der ligner Tropical Island på forsiden, så husk mig. Det kan du tro. Jeg stod faktisk, jeg kunne købe hele Southern Tropical Island, hvad hedder det? Jeg kunne købe hele sådan settet. Det var mega fedt. Det var jeg lige ved at gøre, men jeg havde simpelthen ikke plads. Var der de der Pikachu ting du viste? Jeg havde lige GF Aggro. Hvad var de der Pikachu ting du viste? Hvad er GF Aggro? Det skal jeg også lige vide. Du tænker på den her eller hvad? Og så var der sleevesne. Det var sådan her. Dem her sælger jeg desværre ikke, for jeg har kun fået et sæt af dem her med Yokohama. Men jeg har ekstra sådan som dem her, og jeg har mange andre. I kan gå ind på Facebook, lavede jeg et opslag med dem, og jeg har også de her playmats og så videre, som vi også kører med. Ja, det er fedt. Hvad koster bamsen? Jeg har sat bamsen til 350 kroner, men Rasmus tror jeg godt nok har købt den, fordi jeg har kun en ekstra med hjem. Så det var derfor, han ville gerne se den. Mega hygge, bedste stream, jeg har set længe. Tak skal du have, min ven. Tak skal du have. Jeg håber, du har nydt det. Du havde ikke nogen ting i æsker. Var det skåle? Jo, det har jeg, men det er det der med, igen, der er nogle ting, dem har jeg kun en af. Det er selvfølgelig til mig selv, men der er noget af det, jeg købte lidt ekstra af, fordi der var mange af stederne, der måtte man købe, I ved, to af noget, og sådan, så gjorde jeg det. Og så var der sådan som terninger, dem måtte man købe en af per styk, så dem købte jeg en af, ikke? Så det er jo sådan, der, ikke? Dem skal du beholde, mand. Jamen lige præcis. Det er samme også med, jeg fik også et bud på den her kasket, faktisk, af min gode kammerat Patrick. Thorleifsen, hvis I kender ham. Han samler på dem. Han spurgte mig også, hey, vil du sælge din Worlds kasket? Og så sagde jeg også til ham, jamen det er jo ikke fordi, jeg går meget med kasket, men jeg har det sgu også sådan lidt, det er en, jeg har fået, fordi jeg deltog til VM, så jeg skulle svært at gå af med den, ikke? Hvis I kender det. Hvis du havde ekstra spisepind, vil jeg gerne købe til min kæreste. Det kan godt være, jeg har, fordi jeg fik et sæt for at være spiller, og så købte jeg også et sæt, tror jeg nok. Så det kan faktisk godt være, jeg har det. Er terningerne fede? Det synes jeg selv. Du kan lige prøve at se dem. De ser sådan her ud. Og så er der en Pikachu-mønt, og så den her V-star-marker, og så er der de her terninger inde. Jeg synes primært, det er mønten og V-star-markeren, der er fede. Og så selve kassen, de er i, ikke? Den er sgu meget lækker. Så ja. Nu bliver jeg ved med at snakke, venner. De er mega fede, lige præcis. Nå, cool. Venner, tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber, I har haft en fornøjelse. Jeg håber, det har været en fornøjelse. Jeg håber, vi ses igen til næste stream. Og tusind tak, fordi I støtter op om det her. Tak, fordi I hjælper mig videre på min rejse med at spille Pokémon. Og ja, jeg ved ikke, hvor meget mere jeg skal sige. Jeg håber, vi ses til næste stream. Og ellers så have en rigtig dejlig weekend derude. Og pas nu på, at I ikke bruger alle jeres penge på Pokémon-kort. Men husk nu også at budgettere i hvert fald